Tak fordi I er kommet, og jeg vil sige velkommen til et arrangement, som vi sidste år forsøgte at skræmme jer væk fra. Det er så ikke lykkedes, simpelthen at den, der er kommet her, ikke var sidste år, og derfor er jeg naiv uvidende om, hvilket forfærdeligt helvede, vi skal igennem. For jer altså. Vi skal have det sjovt. Men velkommen til Troldspejlet i denne helt mærkelige og specielle udgave, som jeg kalder Rødt for Usødet, og som kun laves her på Gamescope. Og i den sammenhæng kan jeg godt sige tak for Gamescope. Et fantastisk arrangement. Lad os give Gamescope en hånd. Det er helt andet end alle de spilmæsser, der er rundt omkring. Som alle sammen er spændende på hver deres måde. Men Gamescope er specielt, og jeg vil faktisk tale om i dag, at E3 er meget sjovt. Men Gamescope har noget særligt, fordi det er for folk, der laver spil, og folk, der gør lige spil, og fordi der er den her særlige stemning, når vi går rundt og kigger, og når I går rundt og kigger, eller jer, der sidder ved standene, hvor vi har forbindelse med hinanden, og kan se på spil på en helt anden måde, end de store, når man konfronteres med de store kommercielle spil. Så fantastisk, det er skønt at være her, og det er fedt, at vi får lov til at lave det her. Meningen er, at vi skal anmelde nogle spil, som ikke er kommet ud endnu, for nogen til at komme heldigvis. Der vil være nogle spiludviklere til stede, hvor mange har turde komme, er rigtig faktisk udviklere her, må jeg se. Oh my god. Ja, det er så dem, der går herfra, og så har du for krisehjælp, det her bliver bagved. Nej, det håber vi ikke, fordi det, I skal igennem, er et trådspørgt redaktionsmøde, hvor vi har bidt nogen til spil ud, som vi har fået tilsendt, som er under udvikling i forskellige stadier, og dem har vi så set på, og det I skal opleve er et af de møder, hvor jeg afgør med mig selv, hvad der skal med i programmet. Fordi jeg har jo gennem de næste 30 år, trods at der eksisterede, anmeldt til tusinder af spil, som jeg har testet selv. Der var en gang, hvor folk troede på det. Der var en gang, hvor folk rent faktisk de spil på hjemme selv, hvor jeg kom hjem til dig. For det første, nej, det har jeg ikke, og det kan jeg ikke, og det har jeg aldrig kunnet fra starten, har vi haft anmeldere på. Jeg har bare været kransekagefiguren, den grønne backseat gamer, der forklarede, hvorfor de døde så hurtigt, og at de skulle være med til venstre. Men jeg har selvfølgelig haft folk med, og det har jeg selvfølgelig også i dag, for til trods for, at jeg har jo en spilredaktør, og han er også med i dag, Troels Møller. Men altså, sådan som det foregår til daglig, så er det Troels, der er noget, og han får spillene. Og jeg hører faktisk først noget om det, når han føler, at det er tid til at fortælle mig noget. Og eftersom jeg er redaktør, så forsøger jeg selvfølgelig at holde det så længe som muligt, sådan så det virkelig er Troels. Vi kan ikke gøre andet nu, desværre, Jacob. Vi er nødt til at tage det her med. Det er tit. Så det her er faktisk også en unik situation for mig. Jeg føler nu i dag, at jeg har langt mere indflydelse på programmet, end jeg har i virkeligheden. Dels jo, fordi nu er det ude. Jeg har jo siddet på dem alle sammen igennem og fundet, hvad vi skulle have med, Jacob. Altså, jeg tror, det var. Ja, det kan jeg. Jeg har altså allerede lavet en lille... Jeg tror det. Nej. Så er det sådan, same as usual. Men ja, vi går tilbage i tiden først, fordi jeg tænkte, vi skulle lige sætte stemningen lidt, og I skulle forestille jer, hvordan det kunne komme til at se ud, når vi anmeldte de spil, vi har, hvordan det kommer til at se ud i færdig program. Derfor har vi en fantastisk intro, en original intro fra Troldspejlet. Vi havde lige den nyeste med, så vi har den her.
lavet på, at I kan lide det. Åh, ja, det er rigtigt. Straks er der nogen der. Og sådan har jeg det også, at I kan. Det er rigtigt, det er fedt. Altså, den er fantastisk. Den er meget fantastisk. Og det kunne rigtig meget. Også med indsyn til grafik, animation og lyd. Og Thor Bansson, som både lavede lyden her i musikken og animationen, var jo en af pionererne inden for computeranimation og grafik i Danmark, specielt når man, det man lavede lidt derhjemme selv. Og det var også ham, der fandt på vores fantastiske indsatsrække Pixels, hvor vi viste animation, folk selv havde lavet. Ja, det er jo mærkeligt, når folk havde set, og så kunne vi vise det. Jeg ved ikke, hvorfor hader YouTube for at have overtaget. Det er virkelig a good thing going. Det vil faktisk være mærkeligt, at vi folk kommer og sender ind til os nu, altså i stedet for at uploade det på YouTube. Send det ind på den. Det der er tusind for, at det er til YouTube, og det er fan for det så at se, hvis man sendte det til os, skulle det være, der var nogen, der fik det at se. Så, ja. Men sådan som det er foregået med anmeldelser af spil, og det må vi jo sige, det er jo en væsentlig mere problematisk ting end anmeldelser af en film, som er ligesom færdig og er der fra start til slut, en bog eller en tegneserie, alt det vi ellers har haft i programmet. Det er jo lidt nemmere, fordi det er, hvad det er. Og bortset fra visse Peter Jackson-film, ved man, at de så der så lange og så hans film er sådan nogle gange så lange og slutter ikke her, men her og her. Altså, men, og der er forskellige versioner. Det værste, Director's Cut. Men det går i hvert fald nogle værker, som er færdige, og man kan forholde sig til, men spil er det jo anderledes med. Og vi har lige haft eksempel med spillet No Man's Sky, som vi først var vildt spændte på, og synes måtte blive vidunderligt, så spillede vi det lidt, og det var så egentlig ret godt, og så blev det rigtig, rigtig dårligt, for det viste sig, at der var ikke noget af det, de havde lovet, der var med. Der var ikke noget at lave. Nej, det var tomt. Og planeterne var også. De vildt forskellige planeter var ens, ja. More or less. Og det er klart, på det tidspunkt var dommen, det er ikke godt nok det her, slet ikke. Og så er der gået nogle år, nu kom der lige den sidste opdatering, som virkelig ændrede meget. Og pludselig har vi at gøre med et spil, hvor den oprindelige anmeldelse ikke rigtig holder, fordi nu er det faktisk begyndt at holde nogle af de ting, det lovede. Så altså, spil kan udvikle sig, og ens oplevelse kan også udvikle sig. Jeg husker meget med de spil, hvor vi har anmeldt dem og været en lille smule afvisende, fordi vi ikke har kunnet finde ud af dem. Det kan jeg tro. Mega Man? Ja, vi har anmeldt sig Mega Man, hvor vi siger, at ja, det er noget sjusk. Og det er så pigtigt, så, fordi når vi hiver dem frem, så kan vi se, i dag kalder vi det en spilklasse, men der må bare konstatere, i situationen at man ikke altid i stand til at vurdere det. Det må vi tage til efterretning. Altså Jacob, jeg synes jo, at en af de store nødelser, der sidder på redaktionen, det er at sidde og scrolle igennem alle de gamle anmeldelser. Så findes det en god en som Street Fighter 2, hvor at du så siger, at du synes, det er ikke så godt spil, fordi det er lidt snydt, at man kan skyde med magi og sådan noget. Det var det jo også, men det var ikke så godt. Ja, vi kan finde virkelig mange. Virkelig mange skønne fejl og fejltagelser og spil, vi slet ikke har forstået. Og spil, som i dag er fuldstændig glemt, som vi hæver op til skyerne. De kan Attack fra Sega, for eksempel et yndlingsspil. Ja, det kan jeg godt lide at nævne. Det kan jeg godt lide at nævne, fordi det er utrolig makabert. En figur, hvis kampkraft kommer ud af det. Hans afhuggede hoved, som bliver skudt ud af maven. Ja, er det blevet slået ned af maven på? Eller er det... Nej, han er blevet dekapiteret. De kan Attack. Det er også som om, at halshumpning er blevet mindre populære, men vi vil starte med, inden vi går i gang med de spil, vi har udvalgt, og som vi vil gå igennem. Sobert, ja. Og seriøst og kritisk, og give kloge anvisninger på, hvad det handler om det giver mening. Ja, så vil vi vise jer en anmeldelse fra samme tid som den her intro, I så lige før. Den er fra lavet i 1991, og gik i et par år, 1993, måske 1994. Og i 1993 kom der en spilklassiker, som vi anmeldte. Og der skal I høre, hvordan vi anmeldte dengang. Det foregik lidt anderledes. Det var som om, at der var mere tid til at lade spillet køre, uden at spille det. Og det skyldes måske, at der ikke var så meget konkurrence på TV-fronten, så man var ikke så bange for, at folk sejlede væk. Der var kommet TV2, men det var ikke noget, man var vanvittig angst for. Børnene, de blev vennende, og så videre.
Er det så, at børn var et problem med den her Doom-spil? Det var en af dem, som vi fik lidt kritik for at have bragt bagefter, men personligt kunne jeg ikke se, at der var noget galt i det, bare fordi jeg var 7 år, jeg skulle gå i gang med det. Prøv lige at høre Anne, og lægge mærke til, hvor lang tid der går, før ham fra programmet fortæller noget. Her kommer du. Her er Trotspejlets computer ekstra. Et af de mest populære spil i de seneste år har været Wolfenstein, hvor man i flot 3D-grafik kæmpede sig vej op gennem et nazi-hovedkvarter. Nu har Wolfensteins bagmænd lanceret en slags efterfølger med den ildevarslende titel Doom. Selvom grafikken blev flottere og mere flydende. Doom er nemlig blevet endnu mere voldelig end Wolfenstein. Det er det rene og vedvarende slagteri af forskellige monstre, og også undsigende væsener af mere menneskelig herkomst. Desværre må man sige, derfor op i bag disse spil har en evne til virkelig at tale til en lave i. For man bliver lige nu grebet af at klare løst til højre og venstre. Faktisk er Doom et af den slags spil, man ikke kan lægge fra sig de første mange dage, man har det med. Spillet er flot at se på, også lyden på musikken af en top. Som det var tilfældet i 3D Wolfenstein, er der også fundet nogle muligheder for at snyde, så det overhovedet er muligt at komme igennem de sværeste modes. Hvis man for eksempel skriver IDKFA, så får man med det samme alle de forskellige våbener for en hånd af ammunition og 200% mulighed. Blandt våbenene får man mulighed for at vælge det med motorsav, så man kan spille Doom i bedste spatterstil. Hvis man skriver IDDQD, bliver man totalt usårlig. Skriver man IDSPISPOPD, er man opdaget en lille, så man uhindret kan komme igennem de forskellige levels. En af de allerbedste ting ved Doom er, at man kan spille det samme navn. Hvis man kommer to computer sammen med et af såkaldt nødvendighedskabel, så kan man enten spille med eller mod hinanden, og det gør spillet endnu sjovere. Faktisk kan man med Doom koble op til 4 computer sammen, og så kan snakke lidt for alvor. Men det betyder også, som man kan se, at grafikken kører væsentligt langsommere. Det er jeg sur på. Det vil ikke løbe. Så er det bedre, at vi får nogle andre mennesker til det. Ja.
Og det er et af principperne. Man skal kunne lide det, man er den charme, man er på vej ind i. Men selvfølgelig skal man også forstå nogle charmer ind imellem, som man måske ikke har en stor sympati for, og kaste sig ud i det. Men hvor lang tid går der egentlig, før man har fornemmelsen af, det er tit spurgt dig og andre, der har arbejdet med anvendelser på, at hvornår ved man, at det her går i en retning, hvor det er fedt? Altså jeg vil sige, alle de spil, vi får ind, som vi bliver enige om at anvende, de får minimum 8 timer spilletid. Ja. Hvis det ikke kan fange mig inden for de første 8 timer, så er der noget i vejen med spillet. Det er ikke mig, der er noget galt. Hvis det ikke kan fange mig inden for de første 8 timer, så, og hvis jeg synes, det er rigtig dårligt de første 8 timer, så kan det godt være, at jeg ikke spiller. Men det vil svare til 10 minutter til spillefilm, ikke også? Jo, det synes jeg var det passende. Men nej, 8 timer er nok, jeg synes jeg er meget fair at sige. Og det vil jeg sige, der er jo spil, der udvikler sig, så det, og det synes jeg, vi har været udsat for nogle gange i spil, hvor efter et stykke tid, og det var også det, jeg snakkede om lige i starten, går det op for os, at de faktisk er bedre, end vi sagde, eller at det, der var, at vi var fuldstændig betaget i første omgang, det er i virkeligheden ikke så fantastisk. Så det er også hurtigt. Vi har nogle positive anmeldelser, og nogle spiller, hvor bare siger, jamen det blev sgu ikke til hold. Nej, jeg kan godt, at hvis jeg kommer med et eksempel, så kan jeg huske, at jeg blev inviteret på Electronic Arts, eller EA, for at anmelde det nye SimCity. Og jeg tog glade derud, og jeg fik lov til at tage mit recordingudstyr med, og jeg spillede det, og det hele virkede, og jeg synes faktisk, at det nyeste SimCity var rigtig godt. Jeg kunne godt lide, at de havde prøvet at gøre noget nyt med sangeren. Og så skrev jeg en anmeldelse, som var, det bedste nye SimCity, der har været i lang tid, eller en eller anden også. Så kommer spillet ud, og så er der ikke nogen server, der vælger de første 2,5 måneder. Og det var så lige min anmeldelse af rimelig misvisende, ja. I hvert fald. Så det var lidt ærgerligt. Men det er specielt den type spil, skal du være sindssygt farlig med, fordi man ikke vurderer den, før der er masser, der bruger dem. Og der er et vist nyhedskrav, som er at komme ud til tiden. Det havde vi ikke i gamle dage, fordi der var ikke nogen konkurrence, så vi kunne ofte anmelde spil, der var et halvt eller helt år gange. Det var der ikke nogen, der lagde mærke til. Og jeg må lige meget personligt er heller ikke fan af de her nyhedskriterier, fordi hvorfor skal det være det nyeste spil? Hvorfor kan man ikke godt spille noget, der har været ude et stykke tid? Og vi har også ikke forsøgt at sige til folk, denne her nye opdatering eller nye version af det her behøver du ind, fordi hvis du har den overrigtige, så er det sgu stadigvæk godt nok. Det er sådan en reaktionær holdning, at man behøver ikke købe FIFA hvert år. De gør det også bare sådan, at der er sådan nogen, der har dem stående. Altså, skal jeg spille 12 eller 11? Men det korte og lange er, at det er diffust, og det er svært at anmelde, så det bliver subjektivt. Og derfor har vi også anlagt en stil fra starten om, at det var primært det spil, vi godt kunne lide. Det er også fordi, da det startede i 90'erne, der var computerspil så ringeagtet, at man må sige, det var nok bedst at tale om de gode spil. Fordi de dårlige spil, var der masser af, men hvis man omtalte dem, ville man jo være vant på møllen til alle kritikerne, og der var rigtig mange kritikere af computerspil, vi ser til at huske det, og de findes selvfølgelig stadigvæk, men det er, der er jo i dag en vis forståelse for, at det er en kunstart, som har udviklet sig så meget, at man kan tage den af vores. Så indimellem er vi også blevet mere hård, og det er vi nok også blevet i takt med, at hele kommunikationen omkring den slags er blevet mere hård. Brugerne er blevet mere hård. Det, de udtrykker på YouTube, er blevet mere voldsomt. Så mange af vores tidlige anmeldelser var meget høflige, fordi jeg tænkte, at det er ingen grund til at være så hård. Og i dag er der en vis forventning om, at man siger sin mening en lille smule mere klart og tydeligt end dengang. Og det har vi også tilpasset os, og det synes jeg, at det du har været med til at gøre, at ligesom er blevet lidt skarpere frem fra den gang i starten, hvor der var mere noget bare at vise spillet og sige, det er fantastisk. Jeg ved, den er det her, der sagde jeg sådan noget, at det appellerede til det laveste i mennesket. Det var sådan, at jeg sagde med armen over bunden. Altså, det var det sted, hvor jeg indrømte ledelsen i BRU, som sagde passende på for det. Så prøver jeg lige at forstå, at sådan nogle ting. Så inden jeg sagde, at der er nogle ting, som jeg ikke forstår, jeg sagde. Virkelig sådan, fordi jeg synes jo, det er det laveste, men, det er det, de godt snart ikke forstod. Men vi skal i gang med vores redaktionsmøde, og sådan som det skal foregå er, at Troels anlægger spillet for mig, hvad har han fået ud af det, og vi vurderer sammen, hvad vi vil sige om det, og om det skal med i programmet, fordi vi
tager som sagt ikke alt med. Vi anvender ikke alt. Og nu er det jo så spil, der ikke er helt færdige. Så det kan være, at vores kommentarer måske giver anledning til nogle tanker hos udviklerne. Og vi har faktisk en liste over spil, og vi vil starte med et. Så hvis du fortæller mig, hvad det første er, så kan vi måske... Ja, det første spil, Jacob, det hedder Unleash. Og nu starter jeg lige op, så håber jeg ikke lige, hvad det var, så ikke... Men det første Unleash, så er et tower defense spil. Og så kan man... Hvad det første, jeg sagde, som det er startet op, det var... Tower defense har vi ikke set nok af de spil. Men jeg synes faktisk, at de gør det godt. Vi har lige set studios, det er også alle herinde. Nej, skide godt. Så kan jeg sige, hvad det er. Men jeg synes faktisk, at det er et rigtig godt eksempel på et tavlefældsspil, som fungerer rigtig godt. Og de har også kælet en lille smule fotografi, så man ikke sidder og kigger på et eller andet, som ser halvfærdigt. Her der har vi en stor kugle af en eller anden port, som åbner sig fra helvede på Europa. Og så drøner der bare monster, og så skal man selvfølgelig bygge et defense op. Du har den her lange vej, ligesom, som du kan putte våben ind på, og sådan, så de skal gå en lang vej, så den længste vej ned til enden, inden de kommer til at skade ens base. Og det er bare med at bygge en masse våben. Det er egentlig sort set. Og det kan jeg rigtig godt lide. Jeg er her egentlig, man skulle ligesom tro, at de havde hørt nogle af mine tower defense anmeldelser før, for jeg er lidt med tower defense spil. Jeg synes, det er så dejligt, noget der er så simpelt. Noget som alle kan se, og noget som bare kan sætte sig ned og spille, og du bruger 3 timer, du også godt 20. Hvad er det for nogle, der er det? Ja, sådan, det der, det er sådan nogle ildmonster, det skifter lidt af, efter hvor man er henne. Jeg synes, det er sindssygt fedt at se på. Jeg elsker det. Altså, der er noget med det form for, det er meget enkelt at animere, så vi kan se, men de er på en eller anden måde levende og farlige. Der er næsten noget af de der monster, der kommer ud af skoven i Mononoke, i Miyazaki, ikke også? Nå, ja. Som men hvad er historien her, der er? Ja. Historien er, at der er et stort hul, der har åbnet sig, som kommer et andet sted fra, og som nu har åbnet sig, Jacob. Og så er der uhyre på vej ind i den her verden. Det er altså bare for en verden. Ja. Det har du fuldstændig ret i. Men det er skidefarligt. Fortæl mig, hvad du kunne give muligheder for at få ned med. Jamen det fede er jo, at en ting er, at du bygger tårne. Så jeg rigtig godt ud i det der røg. Ja, de har så mange alfa-effekter at bygge. Det kan også godt lide faktisk, at de har fået så mange alfa-effekter. Det er altid noget, der ser meget fedt ud, især når der rigtig meget af det. Men hver gang du bygger tårne, så starter de ret små, og så kan du så gå ind og opgradere dem med de penge, du tjener på, hvor så meget spiller hele tiden. Igen, jeg elsker, når jeg har et tårnefindspil, hvor jeg kan opgradere tårne, det er det bedste af det. Det lyder måske ikke hele tiden, men jeg elsker det. Og så har man måske også, nu har jeg kun bygget angrebstårne, så måske også er lidt hensidigt. Men man kan få alle mulige forskellige tårne, man kan sådan bygge. Så kan man bygge nogle, der reparerer tårne, man kan også bygge en, som skyder i, eller sådan nogle iskostaller, som gør dem langsomme. Og i andre baner end den her, der har man nogle helt andre rum, der har man minigunners og sådan noget. Jeg synes, det her det er skide fedt, der. Og havde det været et rigtigt relationsfølse, så havde jeg sagt, at vi skal have det med, og vi skal have det med nu. Ja. Men ideen til at spørge om, hvad det er, der foregår. Jo, der var hullet. Ja, der er hullet. Og det kommer op af hullet. Ja. Og hvorfor? Ja. De er meget sure på dig, Jacob. Jeg er sikker på, at hvis du var præsidenten af verden, så har du sagt noget, som ildmonstre, fortjener når ikke lever i den her verden, eller andet, så er det ikke så først. Altså, jeg kan godt lide, at det selvfølgelig, altså, Plants vs. Zombies, det giver sig selv. Jeg er lidt svært at forstå, hvad meningen er. Jeg kan godt forstå at tårnene og monstrene, men jeg kan ikke forstå, hvorfor. Og det er ikke fordi, jeg vil spørge om hvorfor til alle spil. Altså, der behøver ikke være dybere mening med alt sjovt, altså overhovedet ikke. Der vil jeg så lige stoppe det at sige, at jeg synes, det er vigtigt, at du i hvert fald i dag spørger hvorfor til alle spil. Jamen, jeg synes også, det var nemlig det frem til, at jeg savner det lidt. Jeg savner en idé om, hvad det er, du laver her. Men at forsøge at dræbe nogle monstre. Jeg tror simpelthen, at de har, kan man sige, ikke glemt, men har valgt ikke at lave for meget historie ind over det her, fordi de har faktisk også et multiplayer-segment, hvor man spiller mod hinanden, og så skal man skyde hinandens monster, eller blive forsvarsværker op mod hinandens monster, som jeg ikke lige har bedre i med her, men det eksisterer altså også i spillet, og det synes jeg også, det er det friske ting, fordi hvis jeg skulle komme med en enkelt sådan en
kritik af det her spil, så vil det være, at det her er meget, hvad kan man sige, vi har set det her mange gange før, i hvert fald når man spiller singleplayer. Der er ikke noget med, at man måske kan gå ned og lige tage styrken af nogle af våbnene, som vi også godt har set sådan noget som Toy Soldiers og sådan noget andet, men det er jo, det kommer meget lidt lige med et ekstra lag af gameplay, som man ligesom kan blive så det kunne jeg godt føle, det manglede en lille smule. En ekstra lille ting til lige at blive helt fat i mig, så jeg ikke kun sidder og stiger på det her billede i de timer, jeg nogle gange bruger. Er der nogle andre monster, der er i det? Du kommer trækkende bølger. Ja, det, så nu kommer der nogen, som også kan skyde, og så skal jeg begynde at passe på, at min tårn ligger. Ja, det ser de her lidt anderledes. Ja, der er også en stor forskel på det. Igen, det er bare en bane, men i... Nu ved jeg ikke helt præcis, hvor mange baner der er i alt, men i de baner, jeg var igennem, der var det alle sammen forskellige monster, men, som så forskellige ud. Og det synes jeg også meget. Men skal du lægge en strategi for at komme af, eller skal du bare prøve at løbe sig? Altså, jeg kunne sige, at jeg har lagt en strategi med ligesom at lave en zigzag-bane, så det tager alt længst tid muligt at komme fra A til B. Ikke? Og det er vigtigt, i hvert fald det her spil med gameplay, at man, fordi hvis jeg nu bare havde lavet en lang linje ned, så havde jeg haft det. Men i virkeligheden går lidt langsomt. Det, igen, det er derfor, jeg godt kan lide det her spil, fordi så kan man lige sidde, jo, en bolle, måske lige spise en lille kis, chokoladekis, og sådan noget. Men det er ikke ligesom Farmers Drive, hvor jeg skal sidde hele tiden og Twitch game. Jeg kan sidde og lytte på det samme tid, men måske også lige sidde og se en YouTube-video, eller et eller andet Linus Tech Tips, man ved, hvordan der kommer en ny video. Så ja, det kan jeg nok godt lide, at man også kan lave noget andet samtidig. Nogle gange, hvor man men altså, jeg vil også sige, at jeg synes, at grafikken er forholdsvis klar og tydelig. Jeg kan godt forstå, hvad der foregår, men ja, hvor meget mere er der? Ved vi det? Er det ikke nok? Nej, altså, hvor meget variation har du? Nej, der er, i de baner, jeg har været i, der har været variationer i våben, der har været variationer i fjenderne, der har været... og så er der den store multiplayer. Samme med hele tiden. Indtil videre, ja, der har været det samme. Det kunne vi måske også godt lave noget andet, eller lave noget mere af. Nogle flere lidt forskellige maps, som er... Måske også nogle naturlige forhindringer, så man ikke har bare hele den der motorvej, der kan bygge på. Det kunne også være meget fedt. Og fjenderne gør ikke så meget. Jo, det, lige nu gør det ikke. Jeg er stadig i de tidlige stadier her. Ja. Men jo flere fjender, der kommer, jo sværere fjenderne bliver, jo mere begynder det også at smadre ind. Okay, fordi det her synes jeg ikke rigtig, at vi har noget og aggressivt. Nej, vi behøver ikke se hele det der klip til slut, faktisk, fordi at, der går det helt galt. Lad os lige sige lidt mere. Nej, det er ikke. Jeg synes, det er godt, at det er, vi skal... Du skal ikke have spole til der, hvor det går. Nej, det er... Jeg synes, vi skal se, hvor det går galt. Det er mig, der er redaktør. Ja, det er her, vi gør okay. Fedt! Jeg synes, det er vigtigt at se i et spil, hvordan det ser ud, når det går galt. Jamen, det er jo godt. Jeg synes, det her havde jeg valgt at tjene ud, havde det været bra. Så havde jeg kun set mig vinde. Der synes jeg, du tager fejl, fordi jeg tror, folk gerne vil se det, hvordan det går galt. Folk vil gerne se mig være snedig. Ja, det er helt vildt. Altså, jeg har længe taget ud, hvis kritik var at være en virkelig dårlig gamer. Når folk troede, det var mig. Jeg har ikke noget imod det, fordi jeg synes at faktisk, det er fedt at se, hvordan det ser ud, når det går galt. Det er da fedt, det der. Nu monster klistrer sig sammen. Hvorfor er det, når jeg begynder at dø i det her spil, så er det straks mere spændende. Lad os lige se det mere. Men nu har du også meget, du stiller nogle mange flere. Ja, men de kan gøre en skid, at de kan gå op, og det er også en, at de bare flækser ned igennem et bord, og jeg selv gør selv, at hvorfor skal de så også ikke? Det er jo, men jeg synes, det virker som om spillet har en regel. Det her har du da været begyndt at svigte, altså. Det er begyndt at blive lidt spændende. Jeg vil sige, det tror jeg heller ikke altid, men... Insufficient resources, hvorfor det? Det er fordi, jeg har brugt den ikke, det er men jeg forstår ikke, Nå, helt ærligt, destruktion. Nej! Jeg vil sige, at jeg synes, vi skal have det spil med programmet, når det er færdigt. Og så klipper vi alt det. Ja, og så taler vi lige om tætningen senere. Tower Defense spil Unleash. Lavet af firma, der kalder sig D-Sync Studios. D-Sync Studios, og de er altså her ikke i dag. Kan du fortælle lidt om, og det er lidt interessant, hvad siger de selv om spillet? De har faktisk ikke skrevet noget om det her spil, det er bare sagt spil, de sendte mig en masse links til deres hjemmeside og sagt, det er der sgu. Men
Fordi det vil vi også tage frem her. Hvad siger man om til folk om sit spil, inden de skal spille det? Der er jo rigtig mange både filmfolk og spilmager, der inden de viser en noget, de har lavet, har en meget lang forsvarstale. Og man kan sige, at jo længere forsvarstalen er, jo mere, og salgstalen kan man kalde det, jo mere nervøs bliver man. Fordi jo mindre fungerer spillet måske, eller jo dårligere er filmen. Og det, sådan har vi det også. Vi får tit meget lange forklaringer om, hvor fantastisk et specifikt spil er. Og vi må så konstatere, at det skal vi man selv se. Altså, eller høre fra nogen andre end dem, der har skabt spillet. Det er en sjov spørgsmål. Jeg kan faktisk huske, det er bare at skulle ud og købe Gameboy-spil. Det var frygtelig dyrt. Så jeg tog ned i bilen, og så havde sådan en stor kasse stående med en masse gamle Gameboy-spil. Og det var så sat ned til 50 stykker, så kunne jeg få to på min omkring. Ikke? Så det er godt. Og så købte dem i dag, havde de nok. Der var fået altid jo flere billeder, der var bagpå. Ja. Jo mindre tekst, og jo flere billeder, jo bedre var spil. Det er også rigtig godt, hvis det er godt. Sådan er det nok. Det er fuldstændig korrekt. Altså, længere pressemeddelelsen er om spillet, og hvad udviklerne har tænkt, og hvor fremragende det er, jo mindre har man lyst til at gå i gang med det. Det er et godt råd. Vi vil gerne som medie og formidler og have lidt besked om, hvad det er, men vi vil helst ikke have mere end højst nødvendigt. Og vi fik ingenting her, og faktisk var vi rimelig godt tilfredse, at vi synes, at det her spil skal være med. Så Unleash, med nogle ændringer i måske området. Du ved bare, at der er venskabelig på, til hvad jeg ville gjort, hvis det var. Og det var blandt andet. Det var blandt andet lidt mere variation i spilmetoder, at du både kan selvfølgelig se, som vi gjorde her, men måske også selv komme ned og være en del af action. Ja. Og så lidt mere varieret baner. Det kunne også være meget fedt. Alright. Det var Unleash. Ja. Der var altså et spil, der startede igennem, og som vi vil bringe ud af. Hvor er det henne lige for øjeblikket i produktionen? Fik du noget besked? Nej, det så jeg faktisk. Men jeg kunne se, at det var ud i Christine i noget early access. Ja. Så. Ja. Så de er kommet langt. Så skal vi til spil nummer 2, som er et skydespil. Mm-hmm. Det er lavet af Tommy og Malene Kårø. Er I her? Mm-hmm. Nej. Nej. Er der overhovedet nogen udviklere, der har altså, men jeg tror, at Tommy og Malene Kårø er her ikke, fordi ellers inden, så er de sadister, der har givet os noget, og så sagt, held og lykke. Fordi det her, jeg har tjekket, det er ikke et spil firma, men Tommy og Malene Kårø, der har lavet det her spil, er gift, og spillet hedder Dogfight. Hvilket det handler om dem? Det ved jeg ikke. Hvem er med den her så? Ja. Fortæl mig om det. Jamen, hvad? Der er også hvad det? Man spiller ikke med. Jeg har ikke set det her. Og så skal man beskytte de her køer. Ja, der er det. Der var det, ja. Så skal man beskytte køerne hernede på hvad skal man? Og lige om lidt, så kommer der sådan en. Beskytte dem mod hvad? Jamen, de er kommet deroppe. Og jeg vil sige, den her ting, jeg lavet på, det er, at det virker jo lidt, at vi skal bare flyve rundt og skyde lidt. Ja. Men, fedt! Altså, jeg kan lige skrive, det er faktisk dårligt at klage på mig selv her, fordi alle de spil, vi ser i dag, der er jeg rigtig til at spille. Men jeg synes, det er specielt sindssygt. Jeg kan kende de køer. Hvor har jeg set dem henne? Det ved jeg ikke. Har du set det, eller i et eller andet? Er det nogen, der har løftet fra et eller andet? Det virker i hvert fald til. Er det sikker? Ja. Hvad var det? Godt. Noget så ikke har flyet op, men ja. Men det går sådan set bare ud på, at man skal beskytte det skidekøb. Hey, fortæl dig præsten, ikke nok med, at der kommer UFO'er, som prøver at få en til at styre ned. Og der, hvis man flyver ind i en fugl, så får man en fugl op på. Men man kan også skyde, så der er en kør. Og det kører jeg også. Du skyder den, ja. Og nu skyder du den. Ja. Nej, du skyder den. Nej, jeg kan ikke ramme. Nej, nu skyder du den. Nej, jo. Nu kommer der så flere UFO'er, fordi det er endnu ikke svært. Åh, nej.
Ja, der ramte en ko, kan I se. Det er bare sådan en lille. Det er Space Invaders med kø. Ja, så er det. Hvad nu? Men jeg tror, det er den her gang, hvor jeg er lidt svedig, jeg faktisk går og hopper op i min lyver igen. Jeg tror også, at den styrer ved noget. Hvorfor er der 4, 5? Hvor kom de fra? Jamen, det forstår jeg selv ikke. Det er jo for navnene. Jamen, det er jo for navnene. Ja. Pornvæsnerne. Ja, ja. Ufonavlerne. Men se, så jeg tror også, at prøve at skyde dem, men han har kun skudt opad. Jeg forstår ikke, hvordan han har kun skudt opad. Det er jo overhovedet ikke mindre. Jamen, altså igen. Jeg er sikker på, at det, nu skyder jeg på igen. Jakob, jeg siger til dig, dem der har lavet det her spil, de kan ikke lide spil for sent! Nej! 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 Nu kommer der en fyr, der kommer. Ja, sådan. Og den måde er farlig, det tror jeg. Jakob, jeg vil gerne hjælpe nu. Det er... Men nu har jeg den der skide æg igen. Er den der sur på mig? Jeg vil se gerne næsten. Kom her, jeg kan hjælpe. Prøv at være dig. Malene og Tommy, de kan ikke lide folk, der skal spille deres spil. De har tænkt, nu laver vi et spil, som er en decideret fuckfinger til alle dem, der bagmål, der spiller. Men det er fantastisk. Jamen jeg ved heller ikke, om de er geniale eller sindssyge. Måske er det ikke geniale. Jeg tror, vi er derude, hvor at det er tydeligvis et spil, som vi bare ikke helt har forstået endnu. Jeg har ikke forstået, hvad meningen med det er. Men der er køer. Og der er elge, og der er ender, og der var måger, som var større end hele skærmen. Men alle ting er så småt, så hvad størrelse skærmen skal man ud have for? Ja, men nu spillede jeg har nogle 4K skærmen hjemme, hvor det er optaget. Nå, så jeg tror faktisk, at vi er større. Ja. Altså, hvis jeg spiller det 1080p, så vil det være lidt mere manageable. Okay. Men det ved jeg faktisk ikke. Jeg har ikke fået det. Men der er en stor blå flade, kan man sige. Det er en mærkelig unød. Men... Når vi nu snakker om stor blå flade, jeg kan godt lide grafikken her. Ja, jeg synes, det virker sådan lidt. Det kan bare genkende, de kører i stedet for, at så har de løftet fra et andet spil. Men jeg vil også sige, der er lidt noget mærkeligt, fordi nu har vi en grafik her med noget tekst i, hvor at ham, farmeren der, han er meget ondpipslede-agtig, men det er der ligesom ikke rigtig noget af det andet der. Det er meget rundt og lækkert at se på. Ja. Jamen hele den der dialogboks er jo totalt ondpips, og det synes jeg var utroligt charmerende. Jo, men det passer faktisk godt sammen med. Nej, men det, man må godt blande charmerne, det kan da komme noget spændende nyt. Godt høre jer på, at det her spil skal have special, ikke også? Jamen, det her det var en af de her, jeg var nødt til at hoppe over, for jeg kunne simpelthen ikke lade folk se, hvad der skete, når jeg spillede det. Var du mere? Ikke det her, nej. Okay. Jeg synes fandme, det er interessant, at nogen har vælget, men jeg tror, du har ret, at det er nogen, der vil sige mere. Prøv at det har været deres ene mål her i livet. Det lykkedes jer at genere Troels, ja. Så et stykke af jeres mission er lykkedes. Om det her bliver årets spil? Ikke mit årets spil, det er ikke på den måde, der behandler mig på. Jeg kan fortælle, at det blev lavet til DM i spilindvikling 2018. Okay. Og så har det brugt 6 måneder på at udvikle rigtig meget mere på det. Ja. Så man kan sige, det var også klasket. Hvad skriver de selv ellers? Er de med i forsvar? Hvad siger du? Hvad skriver de ellers selv? Ja, det var det, de skrev. Det var det, de skrev. De har ikke noget forsvar for, hvorfor det mishandler mig på den måde. Men det, I kan se, er, at der er en vis... når vi kigger på sådan et spil, så er der jo en vis... tilskuer end mig har nogle gange en anden oplevelse end spilleren. Fordi, og det synes jeg er faktisk fedt med nogle spil, at de kan give den ekstra oplevelse, at de lidelser på en eller anden måde bliver mine fornøjelser. Og jeg synes, det er sjovt at se på. Men jeg kan godt se, at jeg ikke lyst til at spille det spil. Men jeg vil gerne se dig spille til det mere. Ja, det har været et af de spil, hvis du har stået og kigget over skulderen, mens jeg sad og var derinde. Hey, gå nu væk! Eller også har jeg bare sagt, pas lige på den her. Ja, der er det ældste. Jeg vil sige, jeg synes ikke, at det kvalificerer sig til at være et seriøst spil, men jeg synes, det er lidt en provokation, som jeg synes er underholdt. Måske er det en lille installation, som skal sige noget om os og vores forhold til computer. Og det er sådan en lille bold, så er det altså. Jeg kunne også godt lide at hate spille nogle ting. Altså for eksempel et utroligt svært spil, hvor man dør hele tiden. Det kan man godt lide. Ja. Men det her, det synes jeg godt nok jobber med min følelse. Ja.
Og så må man også sige, det er problematisk nogle dage at arbejde med grafik, der er så knivet, at det er, altså det der, der gik jo længe før, jeg fik øje på filmen. Ja, altså, og det, man må godt måske sørge for, at man kan se tingene, inden det går i gang. Men nu har vi ikke skaberne her, så vi kan ikke få deres forklaring. Men vi har faktisk et spil, så... Det er lidt spændende, det er nu. Ja, og det jeg kan se, at de er lavet noget, der hedder Still Play. Ja. Er det her inde i aften med Katte Meiler? Godt. Er det den eneste? Er det den eneste, der sidder der? Nej, der er flere. Der er flere. Det er den eneste. Ja, altså... jeg vil rigtig gerne spille det her spil. Og lige om det tager afspiller, jeg ved, så skal jeg fortælle dig, hvorfor det ikke kunne lade sig gøre. Men vi er ude i noget af det, som har lidt af den samme størrelse på figurerne. Altså, vi er ude i nogle ret små... Ja, det er jo sådan lidt pixelation-style, det her. Minder mig lidt om Fleming, så sådan, du ved, ja. Figurerne er så små og muskler af sted. Lidt fascinerende, men svært at se i det her. Ja, og jeg, da jeg spørger på det her spil, så spiller det, så fik jeg den forklaring herinde. Mechanic Miner is all about designing, building and constructing steam-powered machines in a 2D pixel art world with physics. Altså dampmaskiner i en... Ja, ja. Pixel art, ja. Gather resources, kill monsters, acquire new technologies and use your imagination and wit to build crazy mechanical devices to conquer any challenges in your way. Og så det synes jeg er noget godt spændende. Ja, det er skide skidt. Og så skal jeg, så lad os lige se, hvad der sker lige om lidt. Nu skal jeg spille her. Tænker, nå, det er spændende. Og nu, de her hak, der er, det er sådan noget... Jeg har ikke GeForce 1080 Ti-kort. Der samler han ressourcer. Ja. Men og det gør han ved at pege på en ting. Ja, jeg undrer mig allerede lidt over performancen, at det hakker så meget. En fed bange. Ja. jeg lige begyndt at spille her, og jeg tror ikke helt, hvad der foregår. Men jeg hygger mig. Og så... Er det meningen? Er det creative? Okay, ved du, hvordan man slår fra? Slår du creative fra, Troels og Fjell? Ja, så forstår jeg bedre. Fordi jeg sidder og begynder at spille det her spil, og tænker, jeg skal gå rundt, og jeg mener nogle ting og sådan noget. Og altså, jeg trykker ikke på andre knapper, end hvad jeg brugte til at styre rundt, og så lige pludselig så skete det her. Og så sidder jeg og tænker, hvorfor kan jeg flyve lige pludselig? Og jeg er helt på baggrunden over, hvad fanden gør jeg? For jeg kunne ikke finde ud af, jeg var ikke sikker på, er det en bug? Er det noget, der er meningen, det skal ske? Hvad er det, der foregår? Fordi min mor blev også... Hvorfor er det ikke en baglæns? Jeg ved det ikke, Jacob. Men du er åbenbart inde i en mode. Jamen, jeg er så åbenbart kommet ind i creative mode, som jeg så fik ud af fra igen. Og jeg vidste ikke, hvad jeg skulle bygge ind i creative mode heller. Så jeg var sådan lidt... Når du fandt ud af, at jeg kunne zoome. Det synes jeg meget. Så jeg var indrømme, jeg gav det op, for jeg tænkte, det er nok det her. Jeg startede billedet forfra. Nu startede jeg billedet forfra. Jeg prøver en gang til. Og så skete det samme en gang til. Og så blev jeg frustreret over, hvad fanden er det forfra. Så jeg er meget ked af det. Jeg vil gerne lære dig om det spil. Jeg tror, det her det er ikke. Så der er sket noget galt. Kan vi ikke komme i gang med at bygge nogle til at dampmaskiner? Nej. Jeg ved ikke, jeg vidste ikke engang, hvor jeg skulle starte den her gang. Og fordi jeg kunne have lidt gennem kunden, jeg tænkte, det kan da heller ikke være rigtigt. Men han er dejligt og fascinerende. Jamen, prøv, jeg kan rigtig godt lide designet her. Jeg elsker pixel art, det er det bedste, jeg ved. Ja. Og jeg synes, han er sjov, han har en stor rygskæg og en stor rygsæk, og jeg ved, sådan lidt karikeret. Der er farlige ting der. Ja, ja. Jeg ved det ikke. Man skal gå ud fra, at man skal bygge et våben, før man kan skyde dem, fordi mine minor ting, dem virkede i hvert fald ikke på. Men jeg kunne så heller ikke rigtig finde ud af, om de gjorde mig skade. Det gør det. Ikke creative. Nej. Hvor? Det er det ikke lidt sådan, at man bare kan flytte fra dem sådan? Ja. Men jeg var jo gået ind i New Game. Jeg havde gået ind i noget creative mode her. Nå. Men hvis du ser det... Men hvorfor kan han flyve, fordi det kunne ikke noget?
Jamen creative mode, jamen det, for det er fordi, så kan du bare bygge. Så er det bare bygge lidt ligesom Minecraft, så er du gået ind i creative mode, så kan du bare bygge. Men jeg vil så sige, at jeg var ikke klar over et eller andet. Ja. Men det kan man også gøre i Minecraft. Jeg var ude fra det der. Fordi så kan man bygge højere, hvor stort og flot. Skal vi være enige om, det er inspireret af Minecraft? Er det det? Selvfølgelig. Selvfølgelig. Ja. Det må man også gerne være. Jeg kan godt lide enkelheden, og det der grafikken har et fantastisk fascinerende udtryk. Ja. Men jeg har svært ved at forstå, hvad der foregår. og det havde du åbenbart også. Det havde jeg set. Ja. Altså, når du siger til mig nu, det er troligt, det er fordi, du redder dit credit mode. Nu går jeg hjem, og så spiller jeg det igen. Og hvis jeg går ind i et new game og finder ud af, at der ikke er noget, der kommer mig for at gå ind i creative mode, så skal jeg være super med. Men I kunne også blive her nogle timers tid og vente til vi, så går vi ud bag og nævnet og kigger op og hører det igen, spiller det igen, hvis de venter over en time. Nej. Det bliver bare kommet hjem. Godt. Ja, men et fascinerende bekendtskab med Mechanic Mining fra Stillplay, som vi desværre ikke nåede frem til at rigtig. Nej, ikke med noget. Vi er jo intrigued, og nu skal vi hjem og tjekke. Nu bliver det, altså, der kommer til at blive 1000 super mails, når du er stille på en. Ja, men det synes jeg også er rigtigt. Hvorfor gør man det? Hvad kan det? Hvad betyder det her? Hvorfor skal jeg det? Well, du har et spil mere. Det her er Squire Feet. Sidder lige herinde. Yes. Sidder der. Hvor? Mega fedt. Tak. Lige for at ringe. Det kan jeg godt lide. Hvad hedder firmaet? Jo, Dane Games. Er det det, jeg kalder Dane Games? Og jeg er fra? Nej, det er det. Gode danskere i gang med, det er de fleste, der har jo Squire. Jeg synes, det er et fedt navn. Det er næsten muligt udtalt fra nogle andre, men det er godt. Det er mystisk. Og har vi nogle ret fedt designede personer og noget animation? Ja, nu ser du det hele din boldgade her. Der er noget rigtig animation her. Det er der. Det er nogle fede, nogle sjove små cycles, der er der. De tror, de er håndanimeret, hvis jeg skal tænke på det. Hvad sker der? Hvad sker der? Jamen, jeg kan lige så godt sige, altså man har ham her, Pansens skrædder, hvad ud fra det, hvor det næste gør. Og han har fået lukket sig selv ind et eller andet sted, og så skal man ligesom have noget ud. Er der en prinsesse også, ikke? Det forstår jeg aldrig rigtigt. Der er en prinsesse også, som er skrædder. Ja. Godt. Men ham her, ham skrædder her, hans ligesom ting, det er, at de der ninja-stjerner, man er tilbage til lidt. Hans ting er, at han har nogle store firkantede fødder, som han kan spare rigtig hårdt med. Og så har han ligesom rundt. Kan vi jo blive uden noget Zelda-map-stil, ikke også? Jamen, det minder, altså jeg synes jo, hvad det minder sådan om Zelda og du ved, gamle 8-bit-titler, hvor at man så det op fra. Og er det ikke figurerne? Jamen, der er sådan lidt hemmeligt, at der er noget smøl for det, eller sådan noget. Jeg synes, der er sådan lidt det er vel en kontrast, der er bevidst. Åh, ja, hvad var det? Jamen, det er sådan nogle blomster, der skyder. Hvor er det, de der sindssygt? Men nu vender vi lige tilbage til kastjerner, fordi der er altså ikke rigtig der. Vi render rundt i den her verden her, ikke? Og jeg prøver at finde vej ud derfra, fordi man bliver præsenteret for en dør, hvor man skal få nogle kroner til at falde ned, og så skal man hente en eller anden skat af en eller anden, som så kan åbne, så også kan lukke døren bag. Men mens jeg havde rundt på de her baner, sammen med ham her, han er en idiot, der er rigtig sådan. Og præsten, han er en stor idiot, som bliver ved med at sige, det er mig, vi møder efter. Så kommer jeg ud sådan til lidt tæt på træerne, og lige pludselig kommer der sådan nogle gigantiske kastestjerner et eller andet sted fra Amager. Og der er altså først, det sker tre gange, så jeg tænker, hvad er det, der foregår? Jeg fatter ikke en skid af det her. Indtil lige pludselig, så ser jeg lidt ud af øjenkrogen. Der er et eller andet, der dukker op sådan i træerne ved siden af mig. Jeg kan ikke rigtig se, hvad det er. Men jeg kan se, at der er noget flere af træerne. Så tænker jeg, okay, næste gang det sker, så prøver jeg at komme med træerne. Så er der sådan en tyk asiat, som dukker op. Lige kommer ud på træerne, og så forsvinder jeg ind. Og så må jeg indrømme, der sad sådan her. Hvis du spørger mig det her, hvad foregår du med den tykke asiat? Jeg ved det. Man har tydeligvis set et hurtigt siden på vores hovedpersoner og hader dem, og kaster et stjerner på størrelse med tre efter.
altså figurgalleriet er sgu sjovt. Jeg kan godt lide designet på de to figurer der. De ligner ikke helt sig selv i spillet fra figurerne her, men de er alligevel... Man kan godt se, hvad de er gået efter. Ja, og jeg synes også, der er noget ambition i at tegne nogle figurer, der... Jeg kommer nu og kigger ud i trætårn her. Kommer nok, den her måske, kan jeg se, tror jeg. Jeg kan godt lide figurdesign. Jeg synes, de er tiltalende, og det er meget godt, at man kan se deres ansigter derude, så man hele tiden er klar over, hvem de er, og at det er langt der til højre, at pisse jer til en. Did you miss my smile, siger han. Jamen, han er simpelthen til at sætte dig. Altså, jeg vil sige, jeg vil blive træt af ordet, did you miss my smile. Altså, måske skulle man... Jeg vil sige, at det er sådan, at jeg ikke gør opmærksom på, at der er nogle flikker, man kan tage over. Så man lægger ikke mærke til, at jeg løser den lige. Jeg troede faktisk først, at jeg var bare kære vej op på eller noget, og var gået igennem, fordi der er håndtag her, så man også får man sikker hele vejen, man skal igennem. Så jeg troede først, at jeg var bare kære vej, at det er det trial and error. Jeg ved ikke, om det er langt. Jeg tror, at man skal bare stille sig på to nede sten, og så får man bare ligesom en rødvinder. Hvorfor går du hele tiden på en, der falder ned? Jeg har vist et lille punkt. Men jeg finder ud af det med det sidste. Det tror jeg ikke tid. Men jeg hælder altså ikke alt noget af det, men jeg gælder det. Men så er det her, det går op for mig. Hvad er det der hvide stik, der lykkes lidt mere end de andre? Nå, se, der var en by. Kan du ikke tage det der håndtag for inden? Nej, fordi det håndtag, det var til den før. Se. Nå, okay, ja, nej. Altså, nu så jeg så ikke, hvad det var, der skete. Lidt frem og tilbage. Men fed puzzles, vil jeg sige. Det skal være sjovt. Jeg kan godt lide grafikken i den. Igen, jeg bare... Jeg føler stadig nogle gange, at blive efterladt lidt i mørket, og ikke helt fatter, hvad det er, der foregår, men det kan være mig, der ikke er altid lidt intelligent. Men det her univers kan jeg ikke. Kommer jeg lige ud til mobil? Nej, PC. Kontrollen måske også. Ja. Fedt. Ej, det er sgu godt. Og det her det er endelig et look, I går efter, eller? More or less. Men du kan da meget godt lide den her stil, ikke? Jeg bliver helt rørt ved at se det. Altså, det er en underlig kontrast af figurerne, så man er med, når jeg tænker på den på Zelda eller noget tilsvarende. Ja. Men det er underlig verden, man ser fra det. Og det er det, det er. Og så er det jo fint. Jamen, de kommer bare flyvende ud af blå, og der er ikke nogen, der forstår hvorfor. Eller det gør I sikkert selv. Er der ikke grund til, at de flyver ned? Altså, historien er jo, at du er jo kommet ind i en skov, hvor at ham, han hedder Fajutsu, ham der er den svede til, han er jo sumo ninja. Og hvis du spiller det til ende, så er han faktisk bosskampen her i demoen. Og han kan gemme sig bag tynde bambuspinde, han er jo ninja, han kan teleportere sig. Men han kan også hoppe op og smadre jorden og ødelægge ting, og han triller rundt, ikke? Altså, helt stortykke. Og grunden til, at du ser ham her, det er fordi, han gemmer sig og holder øje med dig, så han kan se, hvad du render og laver. Du skal jo helst ikke komme hen til denne og komme videre. Jeg synes, han er ikke. Nej, men det bliver også et af de spil, som jeg helt sikkert vil sætte af. Jeg tror, det er min, han skal til ham. Hvad er det min? Jeg tror, det er min. Altså, vi har gør med en sværhedsgrad, der er ret højt, ikke? Nej, jeg synes faktisk, det er meget fint det her. Altså, de der skide ninja-stjerner, der kommer ned, de kommer i øst og vest. Så jeg synes, det er svært at undgå. Men jeg synes ikke, at sværhedsgrad er sådan meget fint. Så det er sådan, at man sidder og tænker, der er ikke kommet videre. Det er mere... Man skal bare bruge, være lidt tålmodig nogle gange. Og ikke ligesom meget prøve at leve over en masse vand, hvor man ikke kan se det for meget, men rigtig skal. Nej. I stedet for at prøve. Forsigtigt fra. Ja, det er det. Så er man godt med. Men det kan det godt lide. Og der er ikke noget tidspraksiv. Nej. Og jo mere Gucci kan gøre ham faktisk bedre, fordi det er mega værd. Jeg vil sige, jeg vil godt se lidt mere forskelligt dialog, end det du mest meget smart. Nå? Ja. Sådan er det. Det kommer også. Men der er jo også alle cutscenesne med historierne, hvor du får deres sammenspil. Det ja, har du også set i starten. Hvor der er han endnu mere lyst. Præcis, og der lærer man ham lige så bedre at kende, ikke? Så der er meget mere end det. Ja. Det har vi set før, ikke? Ja. Der er lidt fedt timing over ham, for at spille. Ja. Okay. Det er godt. Jeg tager mig mørk hår. Er det noget Gaston? Men det gør jeg ikke, det gør jeg ikke. Det synes jeg ikke. Så altså, det er ikke færdigt. Nu har vi ikke nogen cutscene med. Så
Men jeg synes, klart, det lover rigtig meget. Jeg får lyst til at vise det frem. Fordi det både er, det har nogle retro-kvaliteter, ikke også? Men jeg tror også, at moderne, placerede børn måske vil spille det store børn. Jeg får ikke lyst til at... Ja, det kan jeg. Jeg har også lyst til... Altså, jeg vil sige, at jeg havde ikke alverdens tid til at sidde og... Nej, nej. Det har jeg fået 5 timer, det her. Det er først. Nej, det er ikke endnu. Han er først, der kommer i dag. Men jeg synes, det var rigtig sjovt. Ja. Det ville være, altså ja, og det man kan sige er, at det i hvert fald, jeg synes også, det der med random trusler, der kommer helt uden, at man det giver mening, eller at det synes jeg, der er noget vildt fascinerende over, og det er noget af det, der er nogle gange trusler et spil. Ja, måske, det er, synes jeg. Ja, men det er, altså det er jo ikke Dark Souls, men det er de her kastestjernerne, det er stadig sådan lidt, hvor lige pludselig kommer på White Line, bare en one shot, eller en one shot, Men hvor langt er det spil nu, vi har her? Det er det, vi har. Det er den demo, der er det, som I har prøvet. Det er det, vi har indtil videre. Okay. Hvis I har spillet lidt længere, så var I kommet op til en flod, hvor det skifter helt over i klassisk Frogger-stil. Så kommer vi op i helt top-down 2D flat med minigame med Frogger, krydse en flod. Okay, mere det. Og så kommer der en boss fight til sidst, hvor han har fixed mechanics, hvor han, altså, du skal lære hans mønster at kende, så du bliver bedre og bedre. Han voldbryder til at starte med, men så har du den der learning progress, og til sidst så får du... Yes! Vi vandt over ham, ikke? Det glæder vi os sgu meget til. Det må jeg sige. Jeg synes, det lover rigtig godt, det her. Squarefield, hvis nogen nogensinde vil have udtalt. Det er rigtigt. Det er flot. Det er ikke kritisk. Men det kan også være en fascination, så måske har det en rigtig god chance for at komme videre. Hvis der også undervejs sker nogle vildt overraskende ting. Men jeg synes allerede, der er nogen på vej. Ja, jeg synes, det er godt for mig. Ja. Vi skal springe til et spil mere. I sætter mig en meget lang forklaring med deres spil. Okay, lad os høre. Du får spillet i Steam med aktiveret koden. Det var det. Var det det? Det var det. Ja. Det siger jo alt. Jamen, jeg er intrigued. Især efter, jeg har faktisk håbet på, at de var her i dag, fordi at de har lavet det her spil, som hedder Age of Space. Og det første, de ligesom skriver, når man går ind i spillet, det er, hey, gå lige igennem tutorialen først, så du finder ud af, hvordan du spiller spil. Det synes jeg giver god mening, især fordi jeg kan umiddelbart se fra, hvad jeg allerede har præsenteret for. Det her det er ikke en spilmekaniker, som de steder er blevet udsat for selv. Så jeg tænker, det er vigtigt lige at gå igennem den her tutorial. Så begynder en magasin op i hjørnet og snakke til mig og sige, du skal gøre det og det, og så skal du gå ned i højre hjørne og trykke på defense. Og så sidder jeg og kigger ned i højre hjørne og tænker, hvad er det for en knap, hun snakker om? Og jeg, alle de her, I kan se dernede, jeg prøver at kigge på dem alle sammen. Og sige, nej, det er heller ikke det. Det er så lidt oppe i højre hjørne, som hun gerne vil have, at skulle trykke på. Det var det 2 gange i træk, hvor jeg sad og var frygtelig forvirret over, hvad det var for en knap, jeg gerne ville have. Så tøjhjørnen, den mangler lidt ekstra, vil jeg sige. En anden ting også, som vi får at se her, fordi at jeg har en grund kun taget gameplay med, hvor jeg får sindssygt smæt. Det er, at jeg er gået igennem den her tutorial for at vide, hvordan alt fungerer. Og så kaster jeg mig ud i et skirmish mod computeren. For jeg kunne ikke lige finde nogen online, der var ikke online til at spille med mig, så at det skulle lade sig gøre. Og jeg gør så brug af alt det, jeg har lært, og får mega smæt. Det var faktisk, det gjorde lidt ondt på min. Det er noget godt for, at jeg fik så mange tæsk i det. Men det er sådan lidt et RTS-agtigt spil. Man har sat nogle miners ud til at samle ressourcer sammen. Og jo flere ressourcer man samler sammen, så kan man se nede i kommandolinjen dernede, så kan man så gå ned og trykke på de forskellige knapper, som er, der er nogen, der er krigsskib, der er nogen, der er battlecruisers og support-class-skibe. Og det gælder så om at have masser af dem, som man ligesom kan udrydde fienden, ikke? Og jeg synes, det er lige meget for meget, ja. Mange forskellige ting, jeg bygger, så det er de andre bare ved med at fuldstændig knuse mig. Hvilket faktisk ikke er begyndt så sikkert, at jeg får tæsk til sidst. Det har vi set nok af i dag, men det ender med simpelthen, at de fuldstændig overrender min her og smadrer mit gigantiske skib. Og jeg vil så sige sådan her,
jeg er ikke helt med på, hvad det var, der skete. Fordi at jeg launcher lige så mange skib, som den han modstanderen gør, mindst, og nogle gange også flere. Her synes jeg faktisk, at jeg er i overtal. I hvert fald 2 sekunder. Og alligevel så fik jeg herresmiddel. Så jeg ved ikke, om det er mig, du skal vise, eller tutorial, ikke helt så lært på, hvordan det spiller. Jeg tror, du er glemt at ændre i. Hvad siger du? Altså, det er jo en af dem, så jeg koncentrerer og fejrer på en gang. Det er et tagdefense-spil. Du elsker det, det er et tagdefense-spil. Det ligner det ikke, men det er det. Men det skulle men det tager også, fordi jeg begynder at klikke rundt på det, men så siger jeg, det skyder ikke nogen. Altså den måde, og så begynder jeg at klikke rundt på dem, nemlig. Dem, du har dernede, det er dine towers. Ja, det er mine towers, men jeg kan ikke sætte dem, de flyver bare ind. Og så klikker du på den enhed, som du sagde, towers skal angribe på. Så hvis du ikke klikker på noget, så dør du. Så angriber de bare et spil. Så det synes jeg, det er virkelig. Fortæl dig tutorial. Jeg er færdig. Prøv lige at kigge på den skærm. Prøv lige at kigge derop. Jeg kigger. Hvad fanden foregår? Jamen. Der var måske en tak. Jamen der er små rumskib, alle de her små røde, det er mig, ikke? Ja, jeg kan godt se lige nu, ikke? Der er der mange blå og knap så mange røde. Og det går lidt galt, hvis jeg skal være helt ærlig. Hvad så er det bare vandet på? Kom nu, lad mig bygge den skib. Lad os huske den. Lad os huske den. Og så kommer den frem, og så går der 4,5 sekunder. For mig der virker det her spil som at være meget mere i alfa, end jeg havde regnet med. Faktisk ud fra, for jeg synes faktisk, det er ret flot. Men rent gameplay-mæssigt, der forstår jeg simpelthen ikke godt, hvad der foregik for den tutorial, vi har lavet. Museet er ret fed, og det giver dig sådan lidt, man bliver lidt smule hypotiseret af at kigge på det, men jeg mener, jeg synes, det er svært at overskue. Ved du hvad, jeg vil ønske også, det er, at fordi lige nu er jeg helt tæt på at kigge på rumkampen, jeg kan se, at de laser er fanden, hvor jeg skyder med, så flyver frem og tilbage. Men så snart jeg zoomer lidt ud igen, så kan jeg næsten ikke se, det samme er faktisk lidt. Jeg vil gerne have, at der er lyseffekterne, der bliver skruet helt klart op. Og måske også nogle farvekoder, så at sige, på de forskellige lyseffekter, alt efter om det er mig, der skyder, eller fjenden, der skyder. Så jeg helt nemt kan afkode, hvem fanden mener det, udover at der skal være mange flere på i billedet lige nu, end der er. Det kan også ikke sige. Nu begynder det så at angribe en cruiser, og jeg går så op og sætter, tror jeg, sådan en defense mode til, som min kæmpe battlecruiser, der hænger lidt rent ret begynder at beskytte sig selv. Og det er heller ikke rigtigt. Jeg var skuffet over min egen indsats her. Hvad siger du? Jamen, det går ikke galt. Du kan godt se, at lige imens, så begynder min battlecruiser at gløde. Og så eksploderer den. I sidste på det tidspunkt, jeg sidder i, så bliver det der sår på mine børn på deres soveværelse. Så det ligger meget langt væk fra min kontor. Og man kan bide mig lidt i knoglen, for ikke at begynde at kaste lidt med nogle ting, fordi det var det fjerde spil, der sad, jeg fik min røv. Det virker som om, det er et spil, man bliver sådan, man bliver bare langsomt destrueret. Ja, den er god til at vise det egentlig også. Nærmest til at skrive det, så er det sådan, det der ser jo super fedt ud, ja. Hvis man ikke, hvis det er så meget fantastisk, så vil det se rigtig fedt. Men jeg recommend that you play the tutorial version. Det gjorde jeg, og jeg forstår faktisk stadig. Nej, men det, altså, jeg kan godt se på, at du sagde det, jeg synes, det er skidt for at lave. Faktisk, jeg troede, at de havde lavet altså, et relativt stort univers, som man ligesom kunne få de her ting til at bevæge sig rundt i. Men altså, det er en lille kugle, man har lukket ind i, ikke? Og okay. Så kan man ligesom bevæge sin skib. Og det er ikke kun fordi, det er tidligt i stadiet? Det tror jeg ikke. Jeg tror, det er meningen til at lave sådan et arena-agtigt spil. Men så skal det jo være det. Det er et avanceret tagdefense. System, de ligesom har... Ja, det er det, de pitchede til os. Ja, altså, vi har ikke prøvet tutorial, vi blev bare sat ned, og så fortalte de os, hvad vi skulle gøre. Og vi var faktisk, efter at have forklaret det, var vi ret imponeret over det. Ja, men, ja. Men vi havde samme kritik, også det her med, at man forstår ikke, hvad der foregår, medmindre man får det forklaret. Altså, det bliver, altså spildesignere må generelt forstå, at det er godt med tutorials, men det er ikke så fedt, hvis deres spil kræver, at de selv tager ud til hver eneste bruger. Det er lidt det der julemanden. Han kan ikke nå det julenatte eller sorry. Der er stadig lang liste til, at jeg vil gøre. Men det er tit det, når man laver noget, man har sit hjerteblod med i det, og netop for eksempel pitcher det til en distributør eller noget andet, så altså, pitchet må på en eller anden måde ikke være nødvendigt. Altså, for at man må godt sige, det er den her charme, men kører så, ikke også? Og hvis man ikke fatter en brik i starten, så er der altså
Men jeg vil så sige, at jeg kender masser af gamere, og har også haft tester i tidens løb, som spillede de mest, altså mest utilgængelige spil, og som elskede dem. Altså der er en vis gruppe af gamere derude, som har, hvor fascinationen er, at de på en eller anden måde har knækket koden i noget, andre ikke har knækket. Det er måske ikke særlig kommercielt god fremgangsmåde, fordi det gør ikke, at de er meget få, men de kan være meget dedikerede, og jeg er sikker på, da jeg så det der, har jeg haft, der havde den der déjà vu fornemmelse, jeg har haft af nogle gange har siddet med også nogle af de helt unge tester, og jeg har haft et tidsløb, som sådan en 16-17 år, og jeg sidder med, det er fantastisk, det er sådan, så først bygger man det, så gør man sådan, og jeg bare så siger, jeg fatter det rigtigt. Men du siger, det er godt okay, men niveauet af engagement har været helt enormt. At det minder mig også lidt om alt det der år, hvor jeg fik forklaret, hvorfor Final Fantasy var godt. Det var også, Nå, men der er også nogle, der bare kan blive sig selv. Altså, der er så selv, hvor man kan dør hele tiden. Altså, der er jo men her synes jeg, at vi har et niveau af uoverskuelighed, som måske kan være fascinerende for dem, som er besat af at knække koder. Det tror jeg. Men for os andre, der er lidt mindre, der godt vil underholdes. Altså ikke, det gør ikke noget, det er gådefuldt til at starte med, men det her er måske for lukket ind i sig selv, og i en grafik også, der er svær at aflæse. Altså jeg skal bare lige, at Track Realms har fået det præsenteret som en tag. Det er slet ikke det, jeg har fået ud af det. Det her er noget S-agtigt noget, men nej. Der skal der måske lidt arbejde på kommunikationen til spilleren. Altså, man skal vel sige, efter en times spil, skal man lige være der for en charme. Det vil være rart. Men omvendt, vi hylder jo hver gang, charmerne bliver brugt. Fordi en ting er, altså, charme og renhed er skønt, at man holder sig til nogle faste regler. Det gælder også fiktion, alle andre fiktion. Men brudene er jo så skønne, så det der med, at blande er vi totalt stillinger, men det vigtige er jo selvfølgelig forståelse, og at man ikke er helt fuldstændig af, når man kigger på det. Og der vil jeg sådan det der, som backseat gamer sige, at prøven for mig er jo også, at jeg kigger på noget, og rent faktisk ved, hvor jeg skal kigge hen. Og i det her spil havde jeg svært ved at se, hvor det var, jeg skulle kigge hen. Det var fint måske for gameren, der har forstået det, fordi han kan se, hvad det er, der bevæger sig, når han bevæger backen eller joysticken. Men hvis jeg ikke som tilskuer fatter, så er det i hvert fald ikke et, jeg kigger længere over skulderen. Så jeg vil sige, indtil videre synes jeg ikke, vi skal tage det med i programmet, hvis det kommer. Jeg synes simpelthen ikke, det er klart nok. Men jeg er ret sikker på, at der muligvis er nogen, der vil knække koden og vil elske det, men jeg tror ikke, det bliver så godt at kende meget. Nej, det kræver i hvert fald lidt ekstra, hvis vi skal sætte ind i det. Ja. Spille ind her, og vi har jo ikke taget med alle sammen med, for det har vi simpelthen ikke haft tid til. Og vi har valgt det, vi synes, der var nogle sjove pointer ved, og som vi kunne fortælle noget om. Men der er mange, der har det, og der er også nogle folk, der har lavet spillet her for godt en anden, som har sendt det her til os. Altså sådan, ja, det har vi hørt om. Det er faktisk anmeldt. Jeg har anmeldt det to steder. Ja, og så sent som vi her i går i forårs og i torsdags er spillet musikken fra Forgotten Hand. Fremhavn musik af Peter Due med DR's symfoniorkester i koncertsalen. Så jo, det spil kender vi godt, og det synes vi, det vil vi tage med her, fordi det var ligesom, udover at det er sødt, at vi har sendt det, og jeg kender bare fornemmelsen af, at producenter sender os med, for i tilfælde af, at vi måske ikke laver noget om det en gang til. Mm-hmm. Men der kan vi lige tage af, hans venner og sige, at der er nogen her, der er med på Forgotten Hand. Ja, tillykke med det, fantastisk spil. Men nu laver vi altså ikke det optaget af det, vi kan sige. Du kan ikke høre podcasten, der kunne jeg høre fuldstændig med. Men i øvrigt, det vil selvfølgelig være en hylde for godt, at det er et spil, der er kommet rigtig langt, også internationalt, med en god historie og et flot univers og noget musik, der ikke har slået benene væk under. Var der nogen af jer, der var til koncert, I har været, og de slog benene væk under publikum? Du var ikke så fint til det? Den irske dirigent, var nogen, som ikke kendte det i forvejen, kendte heller ikke spillet i forvejen, var fuldstændig betalt af musikken, og hun har selvfølgelig meget, lad os sige, og hun har hørt meget, men det var spillet musikken, og meget ligner hinanden, og hun er blevet rimelig
rå i sin vurdering af det, og det fik en meget, meget høj karakter. Så både stor kado til Peter Due, der skrev musikken, men også til jer, der skrev det spil. Det er sgu ikke mere, men som sagt, det får ikke nogen om. Ikke nogen om. Er der to år på vej? Ja, okay. Right. Vi har to spil tilbage i vores redaktionsmøde her. Det næste, ja, det har vi faktisk fundet ud af mere om. Ja, det, og det er ret. Det synes jeg er ret. Nu kom vi i dag. Og et af de spil, som hvor jeg, altså jeg vil sige, her der vidste jeg godt, hvad det var, det gik ud på. Ja, det var godt. Men jeg kunne også godt mærke, at jeg sad alene og spillede et spil, som man altså skal være flere om at spille. Fordi der er en single-player del i Dome as Wizards. Er I med herinde? I sidder derovre? Hvor er I inde? Der var en der, og en derovre. At man skal... Dome as Wizards. Ja, det er en meget sjov titel, synes jeg. Wizards er dumme. Åbenbart, i det her spil er det i hvert fald. Men her det sted, der har man en lille arena, og hvis man er fan, så skal man... Gælder det kun om at banke hinanden, eller skal man holde hinanden væk fra midten? Skub hinanden ud. Skidt godt. Fordi der jeg sidder og spiller det alene, fordi jeg prøvede at starte op med online playen, der var ikke nogen, der gad at spille med mig. Ja. Nej. Men jeg var nødt til at hoppe ind i noget single player. Og der gælder det simpelthen om, at der kommer en masse kommer fjender udefra, som begynder ligesom at indtage de her felter, som man kan se rundt om mig, og så skal jeg holde dem væk med ildkugler og det ene eller andet. Jeg elsker knappen press A when ready. Yes. Det synes jeg er dejligt. Det er så kan man vente lige så langt, man ønsker, som man har lyst til. Jeg kan godt lide de punkter her, altså, som egentlig ikke... Det er nærmest så opkort, som man ikke rigtig kan se, hvad vandet går ud for. Ja, det er super fint. Der er en bag, og så er der noget, man drager op, og der er noget, man tager op. Jamen, de går for øje. Men så begynder der komme med nogle finder herude fra siderne, som gerne vil indtage mine felter. Og jeg skal så skyde dem væk. Jeg vil sige, jeg tror, det er min første spil, og jeg forstår ikke helt, hvad de her prøvede, om de skulle igennem eller et eller andet. Og det begynder jeg så at forstå, når de var ved at indtage. Hvorfor gik den så? Der var ikke mere af det, åbenbart. Det var ikke meget. Det var ikke meget. Men det du fandt ud af var, at det er det grad et følt multiplayer-spil. Ja, man skal simpelthen spille det her multiplayer, fordi ellers så er det svært at have det rigtig sjovt. Jeg har lavet singleplayer-del, som vi lige så lidt af her, hvor man skal komme væk. Men det, jeg kan godt se, at jeg så to knægte stå og spille mere derude. Der så det enormt mange gange sjovere ud, og der var meget mere med at skyde effekter ud til højre og venstre, fordi at man skulle holde hinanden, eller prøve at skubbe hinanden. Og det kan jeg rigtig godt lide. Det er jo lidt... Super Mario Ball har gjort det også, kan jeg huske i sin tid. De lavede det, hvor man skulle prøve at skubbe hinanden ud, som jeg elskede. Jeg elsker Super Mario Ball. Og det her er lidt det samme bare med en masse magi. Så altså... jeg synes faktisk grafisk, det minder lidt om Forst-spillene, som også har den der lidt meget sådan tegne-serie-agtige... Det er underligt klart og kompliceret samtidig. Jeg har den der fornemmelse af, at man forstår klart, hvad der foregår, og samtidig er der så meget i det billede. Jeg synes, det er sindssygt god grafik. Det er sådan en, hvor jeg... Og de der oversigt med kortene, kan vi lige se den igen? Fordi... Den kom... Nå ja, så opkort det der. Ja, det kan jeg også godt lide. Det synes jeg er fedt i, at man har noget at fryse det, når vi kommer til det. Og man aner ikke, hvad fanden det går på. Det er sådan et, der er nogle våben her, men man kan lige se, okay, det er det nok en firewall, og det er det nok noget lynagtigt. Og så er der en vand og alt sådan noget. Det synes jeg er mega fedt, fordi så bliver man lidt overrasket, når man går ind i det. Generelt så kan jeg godt lide et spil, som jeg kan sidde og spille sammen med nogle venner, uden at det skal tage 1000 år. Hvorfor kan den ikke bare pause det? Jeg går ind i det. Der. Ja. Bare se det. Fordi... Jamen, den vil simpelthen ikke pause. I får ikke lov til at se mere, det tager over. Jeg kunne virkelig godt lide den måde... Jeg synes bare, at tegnestilen var vildt lækker. Ja. Det er på den ene side meget klart, hvad det er, men det har lidt sådan en mystisk, gådefuld kvalitet til, at jeg synes, det var... Jeg fik bare lyst til med det samme at finde ud af, hvad fanden egentlig betød de her kort. Ja, det var ikke tydeligt.
Man har lyst til at finde masser af det, som kommer finder, hvad det er for. Det kan der selvfølgelig ikke. Og så det er 100% i det spil, hvis man sidder fire venner og spiller sammen, så har man lyst til at lave et stikkespark i hovedet på en eller anden, når man gør det for skubberiet ud over det. Hvor langt er det spil? Det ved jeg ikke. Okay. Men vi har endnu der, hvor langt der er til en... Det er ude over. Fedt. Så... Det er helt klart på. Jeg tror, det bliver et super sjovt spil. Og det er noget helt andet, end hvad vi ellers Vi så jo så dem, der sad og spillede det, eller stod og spillede det dernede, og det var jo klart, at der foregår noget interessant. Så det er det, vi skal se nærmere på, det der er i tvivl om. Done as Wizards fra firmaet Random Dragon hedder det, og I siger, det er ude i Early Access nu. Det eneste, man kan sige, er, at det pisse irriterende med spil, der er selvfølgelig multiplayer, og man der slet ikke er en single player med. Ja, der er også ikke dem. Jo, men det er jo. Den er ikke stadig lidt top. Jamen, det er ikke nærmest sådan, at I farver åben. Altså, er det nærmest sådan, at I siger, at det er ikke det, det er lavet til? Og det skrev jeg i hvert fald teksten. Altså, ja, man kan godt spille en single player. Men det, man skulle bare være nødt til at sige til folk, i stedet for at sige, at der er en single player del, så sige, at altså, det er der ikke. Det kan jo nogle gange være bedre. Det synes jeg, at vi har. Ja, der er masser af oplevelser i tidens løb, og jeg kan ikke komme på min eneste, men... Det vil ikke blive en troværdig eller brugbar anmeldelse, hvis vi ikke tog multiplayer. Nej, det er rigtigt. Der er en her for nylig faktisk, hvor det havde været fuldstændig idiotisk at gøre det. Hvad fanden er det der? Det er så meget gennem altid. Det er sgu svært, at man Men altså, Random Dragons, Dungeons & Wizards, jeg kan føle også, hvis jeg kan mærke, at det er sådan noget, jeg altid sidder og kigger på. Jeg gør det super fint. Gør lige have valgt noget sådan lidt... Har I selv designet de bogstaver, eller er det noget, I har håbet eller stået? Det er godt med nogle ændringer. Den ser fed ud. Jeg synes, det ser fedt ud. Den har sådan en lidt... Ja, Amazon sucker for sådan noget gammeldags cartoony, lidt 3D-aktigt, men ikke for meget. Ros til det også. Ja, vi er fremme ved det sidste spil, vi har med. Nej, det skal vente om. Nej, det kan det faktisk ikke. Det er sådan, at spillet starter. Jeg har fået at vide, at udviklerne har spillet ud til demo, men har aldrig fået verdensspillende succes, og i øjeblikket er det de højst rated spil nogensinde på Steam-platformen. Så det var det. Tak for aften. Altså, for fanden, vi hører jo ikke snart ikke snakket om det, så Europa, jeg havde... Europa, ja. Ja, du ved, jeg har hørt navnet et eller andet sted, men jeg har aldrig prøvet det. Jeg tror, jeg har aldrig nogensinde set noget fra det af en eller anden måde. Hvilket godt kan ære mig nu, fordi det er... jeg vil sgu se så positivt over det. Det er en post-platform, jeg kalder det. Må jeg igen sige, hvis jeg har spørget, hvad går det ud på, så vil jeg sige, når det poster, man skal sende travlt op på verden og åbne på døre. Det ser sindssygt godt. Okay, hvad er historien? Jeg ved, der er en bombe, der, eller sådan noget her. En bombe eller et eller andet, der eksploderer. Og for verden til at ligesom blive suspenderet i tid, eller mid gravity, jeg er ikke helt med på, hvad fanden det er, det er præcis, der sker. Men som man kan se, så er alle de her verdener, der bliver ligesom op, og så stopper de. Og det er så her vores... Det er fantastisk. Men jeg var allerede solgt på jeres startbillede. Det er synes, jeg er så flot æstetisk. Og så det er vores forfulde der. Og lige nu er det ingenting andet end, hvad der ligner den sokkedunke nærmest. Men han er så rundt og... Først skal man... Jeg tror, uden at være 100% sikker, fordi jeg synes ikke helt, at jeg kunne få det til at passe altid. Men han er malet næsten fra top til to. Og hver gang jeg mister energi, så er det malingen, der ligesom rører af ham. Det der blå maling, han ligesom er malet. Så malingen er en form for helsebar? Ja, mega fedt. Sådan rent, kan man sige, usability-wise. At du behøver sikkert have alt muligt i billedet. Du kan bare have ham, som så ligesom, hver gang han mister energi, jamen så bliver han mere ved med, at malingen der rører af. Det kan jeg rigtig godt. Totalt sult maling, hvor er det fedt. Jamen, er det lige nu... Jeg var bare faldet lige nu, da jeg så det. Er der måske nogen, der får dårlig nerve, men jeg vender altså min controller så. Det er noget, der er access. Det er ikke alle, der gik det. Det er jeg godt. Oh no! Der var mange, der sukkede derude. Det er ikke godt. Religionsk. Du kommer og sukkede mavegang. Ja.
han, alle flader, der ligesom er rundet af, kan jeg gå ned over. Ja. Det synes jeg er mega sejt, især fordi det første gang, jeg gjorde det, så sad men til skægt er bare ikke engang sigt, hvor høj maling er. Og nu sidder jeg så sgu ikke engang bare forkert og klart, det er så vildt fejl. Det tager lige to skylder, når han rejser sig. Det er det med det der sorgvand og kiks ved siden af, som man også lige skal huske at spise. Så får man ikke rigtig sit år efter. Men der kan man se, så er der også lidt mere maling på. Det er jo sødt for. Men så er det, jeg kommer herhen. Men igen, alle de her verdener, som ligesom er blevet suspenderet i tid, eller bare midt gravity, er ikke helt, det er enten den ene eller den anden. Dem skal jeg ligesom rejse med og gå ind i de portaler, og jeg ved ikke, altså, hvor du godt se det selv. Det er uhyggeligt. Nej, det er hyggeligt. Nej, det er uhyggeligt. Det er så hyggeligt. Nej! Men jeg giver ham ikke noget, eller hende, hvad fanden det nu er, men hende. Jeg giver hende ikke noget højde på maven, tror jeg. Men det er så sød. Det er en lidt sød ting. Nej, det skulle ikke være sød, eller hvad? Jacob, du kommer med det her. Alle synes, han er sød. Eller hun er sød. Men så er de her døre, og der er lige nu, der kan jeg bare gå ind i det. Men senere så skal jeg til at aktivere de her døre. Ved at trøde. Så er det nu ikke, den kan rundt herinde. Hvad siger du? Nu skulle jeg lige skifte over til joypad igen, jeg skal lige have med keyboard. Okay, nu skifter til joypad, så er det nemmere. Yay! Hvor er det fedt! Det er så fedt! Hvor er det fedt! Men det er også mega rundt. Faktisk, når man sætter den store skærm, så bliver det endnu mere rundt, så jeg tror, det er noget til at træde lidt tilbage. Jeg kan faktisk ikke stå her. Ja, det er lidt ubehageligt. Hvorfor? Men prøv lige, det er fandme fedt design, det der. Det fandme sådan. Og jo længere man kommer, jo mere kompliceret bliver banerne selvfølgelig. Det synes jeg det irriterer mig faktisk, at jeg først har ligesom lært om det her spil nu. Og jeg er simpelthen bare glad for, at jeg lærte om det. Og det er fedt at se det på så stor en skærm. Ja, det kan, og det her kan virkelig bære det. Det kan det. Der er mange spil, der kan. Det her kan virkelig bære det. Det ser skide fedt ud. Jeg synes, de postes, man rører ud i, er fedt lavet. Altså, der er tænkt over dem. Man skal lidt senere, så får man også adgang til, at man ligesom kan klikke på byen. Men du beslutter dig til at stå stille. Er det sådan fra et distance? Ellers var det her, jeg skulle skifte til controller, fordi jeg var lidt træt af hopper lidt frem. Jeg kan godt høre, at du pisser tilfreds. Nej, det er godt. Du behøver ikke at være, vi skal se mere af det her, det er fedt. Her begynder jeg så at finde ud af, okay, alle de her, der er sådan lige en række øer, der lidt hænger sammen med de her ledninger, og så skal jeg til at løse puzzles på en ø, som så åbner en dør på en anden ø, og altså, det er lidt kompliceret. Det er sådan, at jeg kan komme ud her og bare åbne den låst ind. Jo, men altså, for fanden, jeg har sindssygt højt spørgsmål. Det er fedt. Det er så fedt. Dem, der har lavet i anden mand i dag? Nej. Og så går det glemmer en masse ord, som vi sætter op. Det er nogen, der hedder Frank. Ja, de er ikke. Men her for eksempel, der, nu så jeg, der var sådan nogle lysplader, der går henover, så tænker jeg, så må jeg have løst den gåde bedre. Men det viser så, at man skal gøre det i fem mønster. Det er seriøst svært at stå lidt for tæt på den skærm. Når jeg står og kigger på det, så vil jeg spørge. Det er hvis de kommer i med jer. Men jeg mener det helt seriøst, når jeg siger, at der er ikke noget med det her spil indtil videre, som jeg ikke kunne lide. Jeg kan det lide ender med nogle spil. Det der med at indtøjte kraft og flytte dig Super Galaxy. Galaxy og Face. Og lidt Face også, ja. Men det er en sindssygt god mekanik, det der med, at man kan, der er visse flader, man kan nu rykke lidt. Men der er visse flader, man kan vade her af, og der er visse flader, man ikke kan vade her af. Det synes jeg, den er godt lavet, og jeg synes, det er æstetisk i det, ser pisse godt ud. Og der kommer også nogle fjender senere hen, som jeg selvfølgelig skal skrue ret hen og sige hej til, så skubber de mig ud over. Kommer de nu? Nej, det er først lidt senere. Jamen, du har det med? Ja, jeg har det. Fedt. Men det er en verden, der er mystisk, og ja, det her spil fortæller mig heller ikke rigtig noget om historien andet, der er faldet en bunke, man tror jeg nok, som har sat de her ting i gang. Men jeg behøver heller ikke så meget andet. Fordi det eneste, jeg behøver, det er at vide, at jeg har en lille fyr her, som skal åbne nogle døre, og så har jeg en idé om, at jamen, universet skal nok åbne sig for mig lidt senere. Det kan man nogle gange på spil, der kan man lave spil, hvor du behøver ikke have historien fortalt. Det er også skåret ud i pap fra starten af. Nogle gange, så kan man synes, du har kameraet her, altså.
Der var kun én gang, hvor kameraet generede mig rigtig meget. Hvor jeg lige var fanget, fordi jeg var gået nedenom noget. Og ind i stor område nedad, tror jeg, at det er lidt svært at finde ud af altid med det her spil. Men der var én gang, hvor kameraet generede mig, men ellers så fungerer det sgu ubeklageligt. Jeg har faktisk ikke kvælde. Jamen, det, jeg vil også sige, det er lidt, man bliver sgu lidt syg, jeg står og ser på det på sådan en stor skærm. Jeg står ikke helt på jer. Jeg kan ikke rigtig tåle sådan noget, lige snart med noget. Men jeg vil da synes, at det er fedt. Prøv lige at se, hvor langt det gør jeg. Men du må da indrømme, Jacob, når jeg nu viser den der footage, altså du bliver sgu da lidt... Jeg er vild med det. Du er intrigued. Jeg er vild, og jeg har lyst til selv at spille det, men jeg skal sidde ned. Og sidde trygt og godt, fordi... På en lille skærm? Ja, en lille skærm. Ja, det skal ikke være en stor skærm. Altså, jeg skal jo ikke noget om, hvilke formater det her det kommer ud til, men jeg... Altså... Jeg passer så det er ikke ud til noget som helst? Det er ude på PC i Early Access. Ja, Early Access. Eller altså, jeg har en demo. Jeg tror faktisk ikke, at Early Access er stor. Jeg vil have det at spille på Switch. Og kunne sidde i to, hvor der var vejret for at spille det her. Nej, det vil være fedt. Generelt alle Microsoft games vil jeg have til Switch. Ja. Fordi det er fedt at kunne tage med på farten. Kan jeg se, hvor fedt det ser ud, altså? Jamen generelt, så synes jeg bare, at altså, det er et af de spil, hvor man ikke... Du behøver ikke at være så travlt. Du kan bare tage det stille ordet. Og man fanden kan ikke lige tage det stille ordet i sådan en tid til. Altså man må også sige, spise en kiks! Der er brugt nogle penge her, altså det er jo eller hvad? Det virker i hvert fald som om, at de har haft tid. Er der nogen, der kender til spillet her? Altså produktionen af det? Selvfølgelig. Ja. Men, altså, vi fik det patchet for i hvert fald over 2 år siden til os, og på det tidspunkt havde jeg allerede brugt en del år på det. Nej, de er 4 mand. Ja, 4 mand. 4 mand. Ikke en. Kan vi? Men 1 mand er det ikke. Kan vi lige her? Men om det er 1 mand eller 4 mand og 10 år, så giver det mening, at det har taget så lang tid. Ja. Men det virker jo alligevel, altså må der jo være sket noget med det undervejs. Det virker jo forholdsvis avanceret også, som om det kan nogle ting grafisk. Som... Ved du hvad, det minder mig lidt om, Jacob? Det minder mig lidt om, om et spil som Jonathan Blow. Der er lidt samme... Jeg ved selvfølgelig ikke om helt, om jeg synes, posten er på samme højde som dem, Jonathan Blow laver, men jeg synes, vi er der henad, og det har det samme quirky univers, som er lidt forstået. Altså, jeg vil sige det på den måde, at det er klart, at det spil, som vi efter det her redaktionsmøde vil sige, det holder vi øje med, og det skal vi omtale. Men jeg har selvfølgelig lidt... Jeg undrer mig lidt over, hvem det egentlig er lavet til, altså... Det er lavet til mig på en Switch. Lige to. På vej på arbejde, Jacob. Hver eneste dag. Det vil jeg gerne. Og det igen, jeg bliver ikke køresyg, hvis det går lidt mildt. Eller det er bare ikke sindssygt. Hvorfor har han egentlig det der, om ben han har i starten? Hvad? Eller det der tår, han har? Det er fordi, han har i et eller andet, hvorfor knækker det? Jamen, hvorfor har han i? Det ved jeg ikke. Men det var der mere klart ud af. Fordi du kan også se, der var visse af dem, der ligner ham, som er frosten. Ah, selvfølgelig. Ja. Men jeg er helt... Jeg tror, at vi har et problem med kvalmen, det må jeg anvende. Ja, det kan jeg ikke. Hvad siger I som specialister her på Fidelity Realms? Altså, I hoppede ikke problemet det samme? Jamen, på det tidspunkt var det også meget tidligt. Ja. I forhold til 10 år er det så ikke tidligt for 2 år. Nej. Men over de sidste 2 år er der sket virkelig meget. Ja. Men vi har jo lidt en anden i dag, en lidt anden fokus. Ja, altså, det er mere tak. Jeg må sige, at jeg er vildt imponeret. Jeg synes, det er et... Vi kan ikke lade være at kigge videre. Men jeg har... Altså, og jeg vil være lidt nervøs, fordi for eksempel den der kvalmepar, det er farligt at lave noget, som man får det. Man får først sup i maven, og så i løbet af længere spilforløb, så begynder man faktisk ikke at få det så godt. Og det er et problem, og det synes jeg, nogle af de andre spil, vi snakkede om, som Fest og
Galaxy, som slet ikke har det gange i, fordi de er meget velafbalanceret. Her er det ligesom om, at det er bevidst hele tiden, at nu skal der... Men når du har ikke spillet Galaxy, så er det super Galaxy på sådan en software. Det kan jo være, at du også kan det blive sådan. Jeg kan godt finde det på også. Men du laver, at vi tænker på det også. Men det skal være mere i hvert fald, det der. Ingen tvivl om det. Det skal vi bruge mere tid på. Ja, det var vores tur gennem vores redaktionsmøde, og der kom vi så ud af, at det er faktisk rigtig godt på det meste. Må jeg lige sige en ting? Dem, der har lavet Ballade Olympics, er det her det? Nej, okay. Det er nogen, der har selv været spillet Ballade Olympics, som havde måske den bedste title-screen, jeg har set længe, med nogle, noget, der ligner lidt Lost Vikings, du ved ikke. Vikinger, der blev også. Vikings! Og jeg ville så gerne spille det, og så installerede jeg det, og så står der, at der er tre game modes. Den øverste er lige under construction, der kan du spille med. To andre må du gerne spille, og så sad jeg. Og intet virkede, og det er men nu er jeg her, så jeg ikke til den. Men den har også været med det. Altså, alt det andet må man jo sige, at hvis I overhovedet kan forholde jer til det, vi har gjort nu her, når vi går sådan til igennem, så må man jo sige, at I er jo, hvis I laver spil, så er I jo virkelig på, det er farligt, fordi vi er jo nogle, altså det er jo, vi er nogle forudsigelige nogen, vi prøver at få, og se på spillene, men vi er oppe imod alle de andre spil, der også kommer. Og det er ikke sikkert, at vi finder ud af, hvordan det skal bruges lige med det samme. Der var et, hvor vi var lidt i tvivl, hvor vi troede egentlig, det var Altex, og så vidste det, at det var Tarek. Og man kan sige, det er jo sindssygt vigtigt, når man laver et spil, at modtageren meget hurtigt her under anmelderne kan aflæse, hvad det skal bruges til, og hvad det er. Og som I kan se, vi er jo ikke hverken fejlfri eller rationelle hele tiden. Det er følelser, der er med, og det er de første tager. Men vi prøver jo altid at finde ud af, hvad er essensen i det her spil, hvad er det sjove, og prøver faktisk også at have altid at åbne for nye oplevelser. Altså alle spil får den samme chance, når de ligger på et bord. Der er ikke nogen, hvor jeg kigger på kopper og tænker, det virker kedeligt. Fordi så er der nogle andre, der får chancen for at spille det. Så er der så nogle, der bliver liggende rigtig længe. Ja, det sker så også. Det er specielt sådan nogle spil, der har at gøre med, at man skal op, der er drømninger der på nylig. Jamen, det er jo fordi, der er Nintendo, de insisterer på at sende os alt, hvad de laver. Og det er nogle gange, så er det sådan nogle ringelige sindssyge titler, de sender os der. Ja. Men altså, alle spil får den samme chance, og vil sige, jeg synes også, at næsten alt, det vi har kigget på i dag, har egentlig været spændt over at skulle se på dem. Fordi jeg synes, jeg tror, at vi fik tilsendt til topspillet, det gik. Hvor det var dem her blandt andet, hvad jeg synes, det visuelt var mest interessant. Ikke? Men der er også, altså der er nogle spil der her, som er rigtig gode til at stikke lige ud på mig. Det er det her, du skal. Eller i hvert fald, give mig en god råd til at sige, hvis du går her, så kan det være, der sker noget herovre, hvis du går her, og hvad der sker noget herovre. Det er for mig sindssygt vigtigt, hvis man ikke med det samme har tænkt sig at lægge historien på bordet og sige, det er det, du skal. Altså i hvert fald er den gulerod klar til at lokke mig det rigtige sted her. Og ikke ligesom Age of Space. Fortæl mig, at det skal, så er der stadig en skid. Men et af de budskaber, vi har til udviklere, det er, at noget af det vigtigste, det er kommunikation. Og kommunikere på alle medier om det, I laver, hvis det ikke er meget hemmeligt. Og hvis det er meget hemmeligt, så fortæl dem til os. Men kommunikere om det, I laver. For os har det været sindssygt spændende at følge de spil i processen, som vi har kunnet følge. Det har været galt for eksempel netop for godt den æren, at det var super fedt at få lov til at se det. Det gør ikke, at vi så bliver mere positivt indstillet. Det gør bare, at vi får en fornemmelse af, hvad der er gang i, og kan bringe det ud til folk på det rigtige tidspunkt. I er jo oppe imod, som udvikler en ret solid PR-indsats for de store firmaer, som spammer os med materiale hele tiden, og hvor der meget ofte er en tendens til at sætte den mindste lille udvidelse af en eller anden art, bliver blæst op til noget meget stort. Vi er selvfølgelig kloge nok til at se igennem det, men der kommer meget ind. Og derfor er information, som tilgår os på Twitter, eller på Facebook, eller bare som en mail med noget her, er noget interessant. Hellere en for meget, end en for lidt. Og det tror jeg gælder alle de medier, der arbejder med det. Og jeg ved godt, det er pisse irriterende, når man sidder i gang med noget, vi har skulle tænke det også.
Men jo mere vi forbereder det, jo mere kan vi gøre for det, hvis det virkelig er godt, og det vil vi jo sige til gerne. Vi vil gerne misbruge vores eventuelle magt helt vildt på bekostning af alt andet for at fortælle om, hvor vi vil gerne vide flader. Ja, det er altid fedt. Og vi er meget glade for, at Trøjsberg stadigvæk findes. Nu er der store medieforhandlinger, og jeg vil afslutte lige med at fortælle jer, hvor vi er henne i dag, hvis nogen skulle være i tvivl om det. Først skal jeg sige, at forhandlingerne om medieforliget efterlader jo alle universer i DR i limbo til efteråret. Finder man ud af, hvem der overlever, og hvem der ikke overlever. Og det bliver store sektioner af DR, der på en eller anden måde skal lægges ned. Det bliver ikke rart, for det er en stor procentsats, man har stillet, man har krævet. Så vi ved ikke, hvor vi er i 2019, men lige nu satser vi jo på, at sådan nogle som jer også følger med. Det er helt klart, at børn jo ikke ser fjernsyn mere, som de gjorde. Og det er ikke noget, det der er sørgeligt, det er noget forkert, det er bare en ændring, der er sket. Børn har adgang til information på lidt andre måder. Og derfor er børnepublikum meget, meget svært at nå. Vi er stadigvæk på DR Ultra, men eftersom det er meget få mennesker, der ser tv, børn, der ser tv, så er det ikke nogen stor platform. Jeg ved ikke, om I nogensinde følger med i de seertal, der er, som ikke er stor hemmelige, men når børneprogrammet blev vist tilbage for bare 10-15 år siden, kunne der nemt være 100-150.000 seere på et enkelt program, ikke bare Trøjsberg, men af alle andre børneprogrammer også. Og i dag er det sådan, at det her Ultra-kanalen ses på en god dag af omkring 10.000 børn. Det er ikke meget. Til gengæld ser de på det her Ultras app, hvor især følge Tom-serier, som den har blevet for øjeblikket under klassen, som er fra 8-12-årige, hvor der pludselig er netop det over 100.000 om ugen ind og kigge på et nyt afsnit. Men det er tydeligt, at selvfølgelig er streaming blevet det sted, man ser ting. Børn i dag har ikke nogen idé om, at man skal kunne klokken for at se tv. Så kan man være en gammel idiot og sige, de burde kende klokken og sidde og vente til klokken 5. Men man kan sige, at de har fået frihed til at vælge tingene fra og til. Og det betyder også, at man som udbyder af stof til børn er meget afhængig af, om man ligger på en rigtig platform, på en rigtig på et rigtigt sted, og om de overhovedet gider tilvælge en med tilbud. Der er tonsvis af tilbud på YouTube, hvor de kan få utrolige mængder af information og misinformation. Så det er nye tider, men vi er stadig på DR Ultra. Vi bliver om en gang i måneden, som altid på program. Det næste kommer på søndag, næste søndag. Ja. Om en uge, og det er den blandede landhandel, den sædvanlige gange program, hvor vi fortæller lidt nyt og lidt gammelt, mest nyt. Det holder vi egentlig i den samme form, fordi det fungerer sådan set meget godt. Der er bare ikke så mange seere som før. Så bliver nogle af afsnittene klippet op, sådan så de ligger på DR Ultras app som selvstændige nyheder. Men det nye er så, at vi dels har fået adgang til DR.dk's nyheder, hvor vi indgår sammen med alle andre nyheder, det vil sige, når der er alt fra jordskælv til alt, hvad præsident Trump har gjort, så er vi, har vi også en del i det flow, vi kommer med 1-2 nyheder om ugen, og der anmelder vi spil, og det er der, hvor vi meget ofte har en mere journalistisk vinkel på det, som f.eks. Forgotten Anne, der blev omtalt der, og som selvfølgelig også blev omtalt, fordi det var dansk spil. Og det viser sig, at det er der rigtig mange kliks i, og DR.dk er en platform, hvor man tæller. Og heldigvis ligger vores nyhedsindslag og anmeldelser meget højt, men vi sikrer også på at slå meget på at fortælle noget enten om danskere eller nogle meget brede historier. Så der kan vi ikke blive helt så smalle og interessante, som vi kunne i det gamle Trøjsbergsprogram. Det kan vi så til gengæld i vores podcast. Og det er jo paradoxalt, at programmet som Trøjsberg, der handler om ting med billeder på en masse vis, nu pludselig er en podcast, men faktisk, ja, vi har det sindssygt sjovt med det. Så tegner vi billederne med vores ord. Det er, at Trøjsbergs podcast, som kommer en gang om måneden, og forhåbentlig med en højere frekvens i 2019, hvis ikke vi bliver sagt ud af medieforløbet,
Så kommer det en gang måneden og varer times tid, og gå ind og lytte på det, hvis I synes, vi skal være der, fordi der bliver talt, og jo flere, der lytter på det, enten downloader det eller streamer det. Og der, det eneste chokerende for mig med den oplevelse er, at der har jeg været nødt til at finde mig i, at de andre også høres af aktionerne. Og det har været en grænseforskridende oplevelse for mig. Fordi I ved mere der. Hvis vi skal vide noget om det her sort-hvide, vi må ikke sige noget. Så skal vi have grænse. Troels, nu skal vi tale om det. Det er en sindssygt fed oplevelse at sidde og snakke sammen, fordi vi pludselig kan komme meget længere ud. Vi kan have det meget sjovere med tingene, og vi håber også, at det er den fornemmelse. Det er simpelthen, der er ikke meget tættere på, hvordan vi egentlig altid har arbejdet, mens det gamle trådspejl er meget destilleret udgave, der foregår på redaktionen, så er det her rent faktisk sådan, at man kan høre til forskellige redaktionsmedlemmer. Vi er faktisk 3-5 stykker, der er fast hernede. Vi taler sammen om de film og spil, der er, og jeg mener, det har været en fantastisk oplevelse at lave de podcast, fordi vi har haft mere tid, og også samtidig med, at den her podcast helt tilsidesætter børn. Det har jeg længe drømt om. Og jeg har altid sagt, at børn er det fedeste publikum, og det er de, og det har de altid været. Det var I, der ikke var børn, fordi børn er åbne for nye oplevelser og ikke er mere så fordomsfulde som voksne er. Men omvendt, så må man sige, at det har også været en hemsko at skulle lave ting for børn. Især de sidste 10 år, hvor der har været meget mere fokus på, hvad børn kan tåle, end dengang vi startede trådsbørn. Som I kunne se, kunne vi have nogen med, uden at der var nogen klager eller noget som helst. Mens for 3-4 år siden, da vi anmeldte det seneste GTA, så var jeg til grilling i det, der hedder Etikrådet. Jeg skulle forklare, at det er noget med, at der er de spillige optaget situationer, hvor prostituerede bliver slået af. Jeg tænker, ikke så meget. Det var rigtig godt, så. Jeg skal godt bruge, jeg spiller det, jeg synes det er fantastisk, og jeg tænker, det kan vi sagtens med lige indtil godt bruge, han Kratos Evo er hovedet af solhudet. Og så tænkte jeg, det var lidt svar til børnepublikum. Og jeg fortæller det til Jacob, og siger, ja, det kan da ikke nogen sige, at det skal vi ikke med. Det er Tumor Søfelsen. Ja, det er det. Ja, det er det. Og så synes jeg, bliver selvfølgelig lidt slukket, og så en dag, da jeg kan sige, så meget lavet på reaktionen, så sætter jeg bare sgu da godt over 3, det kommer forbi, nærmest sådan her. Høj, hæft, det ser godt ud. Skal vi ikke have det med? Det går over 3, det bliver med. Ja, vist, altså. Det var næsten lige det, der skete. Ja, men det er jo fordi, at vi netop har lige splittet. Vi har været programmet, hvor der skulle være games med, og vi har elsket sådan ting, og jeg har ikke haft nogen ansvarsfølelse over for børn, indtil der var nogen, der nogle gange sagde til mig, at skulle du lige tage og passe mig lidt på, og det er for voldsomt for børn og sådan ting. Og den, forældre i dag er blevet væsentligt mere overvågende af deres børn, altså end jeres forældre var, fordi de har kigget med, og de har holdt øje med det, og deres, i nogle tilfælde til også jer, og deres fædre og mødre, har vidst, hvor slemt det var i spil, og pludselig fået et forhold til deres børn, og de synes, de slet ikke kunne tåle det samme som dem selv. Det er noget, der tit sker for forældre, derfor har vi faktisk blevet undersøgt masser af gange og fået feedback internt, som vi aldrig fik før. Så derfor er det faktisk blevet langsomt mindre behageligt og sjovt at lave programmet for børn, selvom jeg ikke godt vil fortsætte, fordi jeg mener, at børn kan tåle rigtig meget, og jeg synes også, at børn skal have lov til at se de ting, der er grænser, og det synes jeg, at det er. Man kan godt overskride nogle af dem indimellem, det tror jeg er meget vigtigt. Men der er podcasten altså blevet vores nye medie, og den er fuldstændig renset for forpligtelser over for børn. Børn vil gerne høre den, men hvis det tager skade, er det ikke min skyld.
der taler vi faktisk voksen til voksen, og det vil sige, det vi lige nu håber, at I også vil lide med på. Og samtidig er vi selvfølgelig på Facebook, som jo er DR's foretrukne medie, hvor vi her i sommer havde en fornøjelse med at vinde nogle arkivklip ud, hvor vi viste de gamle anmeldelser. De ligger der stadigvæk, I kan gå ned og se dem, og de er sindssygt pinlige for mig, nogle af dem. Men heldigvis er der også nogle, hvor vi har hvor vi viser, at vi faktisk, at redaktionen havde ret. Noget, der senere blev kaldt klassikere, viser sig, som vi kaldte klassikere, viser sig også, at vi havde det. Og hvis man godt kan lige høre Jacob snakke i cirka halvt tempo, så kan man sige, hvordan det var. Ja, det er dagen, og velkommen til Trøjspejlet. I dag skal vi kigge nærmere på en spil. Nå, men det var BU. Altså, jeg blev sat på bekendt skærmtræningskursus i 1988, inden vi startede. Og der fik jeg at vide, at man måtte ikke tale for hurtigt, når det var børn. Og det var jeg så instrueret i alle på det, jeg talte meget langsomt. Og det var, at man skulle forklare tingene grundigt. Jeg var på et skærmtræningskursus, hvor jeg skulle lære ligesom at forklare mig over for børnene. Og der, de fortalte mig, for eksempel ville jeg lave et oplæg, skulle lave et oplæg til en film om mutanter. Så jeg fortalte mig, at jeg kom en film om mutanter, der lavede det med dem, og den har den historie. Og så sagde de, at du bliver nødt til at forklare børnene, hvad mutanter er. Og det gik jeg så i gang med, og så pludselig stoppede jeg, så sagde jeg bare, jeg vil ikke forklare vores seere, hvad mutanter er. Så du lærer børn ikke. Og det, ja. Det vil vi også have fast til at fortsætte. Planerne for, hvad der så skal ske, er ved at ændre sig lige for øjeblikket. Det kan godt være i 2019, forhåbentlig, at det kommer på mange andre platforme inden for DR. Og vi også laver nogle tv-programmer, som så udkommer digitalt, og som går i dybden med nogle af de her ting, og som rapporterer til jer. Men indtil videre har vi altså vores podcast, vores Facebook-side, vores program på DR Ultra og vores nyheder på DR.dk. Og som sagt, hvis I har lyst til, at det stadigvæk er der, så har vi brug for alt den støtte, vi kan få, og det handler om tal. Så hvis I eventuelt kunne lytte til podcasten 10-12 gange her, så vil det bare fordi, pointen er, at jeg har fundet ud af, at tal er rigtig gode i den sammenhæng, og der er ingen, der lægger mærke til manipulerede tal. Så, og det er vi stolte af. Men tak fordi I kom og lyttede med til vores meget mærkelige lille reaktionsspil, hvor vi gennemgik nogle spil, som ikke findes eller som måske ikke kan fås. Og vi håber at se jer igen. Og igen tak til Gamescope for at være her, for vi synes, det er et fantastisk arrangement. Og tak til alle jer, der laver sådan nogle spil. Fortsæt med det og bliv ved med at kæmpe for det, I godt kan lide. Jeg tror, at vi kan mærke det i spil, når folk selv Sætter os den endelig, altså. Ja, og vi ved med at lave den, fordi der er brug for den, og vi elsker den. Ja. Tak for nu. Hvem er det, der skal op? Det er dig, jamen, jeg kommer op. Jeg synes, det der med tal er enormt interessant. Når jeg synes, det der med tal er enormt interessant, det er, fordi jeg står her på gulvet i den. Mit navn er Nikolaj Holm, jeg er direktør her i huset. Så hvis der er noget af alle de ting, vi har lavet med lys, vi har lavet, eller det ikke særlig kunstige regninger, vi har lavet, når I altid går hjem udenfor. Det er altså noget nyt, vi begyndte at lave, for at holde folk inden lidt længere. Hvis der er noget af det utilfredse, så er det mig, vi skal kaste tomater efter. Det der med tal, grund til, at jeg er så imponeret over de tal, det er fordi, Gamescope har kørt i flere år. Og i år har vi så virkelig lavet helt store og lavet Starcade og fået både det ene og det andet med. Vi har haft dobbelt så mange input på spil i år som sidste år. Og besøgstallet er dobbelt så stort i år som sidste år. Vi har over 10.000 besøg. Jeg er overrasket over, at vi kunne sige, at vi havde en vision, ikke Stine, der hed vi har vel en drøm om, at vi måske når 10.000 besøg, og ikke rigtig nogen af os, der troede på det. Men den kom vi over, og det er jo fantastisk. Det betyder også, at der er ikke mindre end alle de mennesker, der har været forbi de mange spændende spil.
Og alle de gamere, der har været forbi, har jo haft mulighed for at finde ud af, hvem skal have Daily Prize, vores publikumspris. Og det er vel den hårdeste, eller måske ikke den næst hårdeste jury, man kan komme ind af den. Så jeg skal faktisk se noget så spændende herovre. Ja, er I klar? Nej. Gamescopes People's Choice Awards 2018 går til Squarefeed. Wow. Men inden det, så skal jeg fortælle, at prisen her er 2 billetter til Casual Connect, så rigtig god tur. Tak. Hej, mange tak. Super fedt. Og ja, men det her, det skal ikke lige regne, hvad der er håbet, men der er ikke regnet, hvad jeg siger, så mega fedt. Jamen, Squarefeed, jeg lige måtte sige, det var et spil, hvor vi prøver at gå 25 tilbage og 25 år tilbage i tiden med spil. I stedet for at blive holdt i hånden hele vejen, så får man lov til at try, og det var i hvert fald valgt nogle gange. Og hvis man har lyst til at fortsætte længere i spillet, og ikke bare stoppet efter sådan en gavebøs til det første posten. Men når man gik videre, jamen, så vil man også møde nogle minigames, hvor man kommer til at møde noget Frog, og man kommer til at møde noget Donkey Kong-spil, noget Space Invaders osv. osv. Og så til sidst en masse boss fights. Så vi prøver ligesom at lade folk prøve at opleve, hvordan det var, dengang jeg var barn, hvor jeg skulle sidde og blive pisse sur på mit værelse, fordi at nu kunne jeg ikke finde at komme videre. Så spørger man venner, og de siger, at det kan jeg sgu heller ikke. Og så prøver man i en uges tid, og lige pludselig så fandt man ud af at knække koden, og så kommer man videre. Det er lidt det, vi gerne vil prøve at opnå. Så det her, det er Squire Square Fleet, så er ligesom tanken bag. Det er en god idé. Tak for det. Det er nu, vi har chancen, ikke? Vi kan også holde lidt tættere på vores trådspejlsbænder, hvis I kan have vildt. Tillykke med det. Fantastisk. Så det er også okay. For mig er der kun tilbage at sige på vegne af alle de mange samarbejdspartnere, der har været bag den her kæmpe store gamefestival, som er kommet så langsomt til både Troldspejlet og TV-avisen og alle mulige andre, der synes, det var interessant, det vi gik og lavede heroppe i Aalborg. Jamen, tak fordi I kom. Hils de 9.000, der er nået at gå hjem inden. Og jeg håber, I har rigtig god weekend, vi er tilbage.